Grumpy Cat er død. Og den har simpelthen været i London også. Ja, ja, den har været alt, mand. Hvorfor er den så sur? Stød og vand er jo noget af det bedste. Ja, det ved du som Samsung specialist. Når det står store bogstaver, så kan man så sige det højere. Ja. Fissal! Hej, Carl Vilje! Fissal! Hej og rigtig hjertelig velkommen til Jonas Malte mod verden. Mit navn er Jonas, og ved min side sidder Malte. Og vi har en dejlig, dejlig special gæststar i huset, Morten Bang. Hej. Hej, Morten. Hej. Hvordan var det, man sagde dit navn på engelsk? Morten Bang. Ja, Bang. Jeg synes, du skulle have introduceret ham som Morten Bang. Det lyder federe. Det gør også lidt mere. Ja, det giver et eller andet, ikke? Det giver dig pondus til arrangementet. Ja, fanden. Jeg synes også, det var vigtigt lige at, ligesom, at tage det fra ground zero, ikke? Jo, altså, jo, jo. Starte ned fra bunden, og så kan vi altså lige stille op, ikke? Det er rigtigt. Så børnene også kan med, for dem har vi jo mange lyttere jo af børn. Ja, så starter vi lidt for tidligt. Ja, ja. Præcis. Nå, Morten, velkommen til. Tak. Du har et virkelig flot trøje på. Tak, det har I også. Jeg vil sige, og I er ens på. Ja. Jeg tænkte, jeg tog en anden på, som sådan lidt supervisor måske. Det er jo, er jo det, du er. Så har I fået dem. Ja. Tak. Og det, der sådan er lidt specielt ved det her, fordi nu er det jo her en podcast, og selvfølgelig bliver alting optaget. Så vi har jo taget lidt et sats her. Men Morten, hvor er det, du lige kommer fra? Jeg kommer fra Samsung i Danmark. Er det en by? Nej. Det kunne det godt være. Vi har en by, ikke i Danmark, men et andet sted. Ja, selvfølgelig er det. Men nej, jeg kommer fra Solrød, sådan en lille bitte flække. Ah. Den gode landsby, ikke? Landsbytossen. Men jeg arbejder i Samsung i Danmark, yes. Og det er primært derfor, jeg er. Fedt. Og du har været så, du er jo årsagen til, at folk, der ser med, vil nok opdage det her monstrum, der hænger på væggen. Ja. Du er en af årsagerne til, at den hænger. I har været så søde og låne os den. Ja. Og det er vi meget glade for. Lidt liv på væggen, ikke? Ja, lidt liv på væggene. Der kører en flot blå fisk lige nu. Vi kommer lidt rundt, vil jeg sige. Ja, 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 det er koraller, og det er mange muligheder. Ja, det er skide godt. Altså, det er Discovery Channel på et helt ny måde, ja. I 4K. Ja, for fanden. Eller lidt mere. Så er der også lille Animal Planet enormt. Ja. Det kan ej, Animal Planet. Men det er jo grunden til, at vi har Samsung med i dag. Det er jo fordi, at vi har nogle af de fedeste spil fra Nintendo, vi har siddet og anmeldt. Og så tænkte jeg, at vi skal jo også have det fedeste tv, vi kan låne og sidde og lege med på, i podcasten. Ja, det er nede at sidde med sådan et dårligt Sony-fjernsyn. Ja. Nu er det jo ikke fordi, at vi er påvirket af, nej, samtidig sidder her. Men det skal jeg da bare i hvert fald aldrig. Men I var simpelthen så søde. Jeg skrev til jer her for et godt stykke tid siden, og skrev, kan I hjælpe os? Og så skrev en af dine dejlige kollegaer tilbage, ja, det kan vi gerne, men vil I ikke også lige have Morten med? Kun hvis han havde Bang. Og så med det navn, så vil vi gerne have med. Og så sker der ting, for satan, mand. Så sagde det bada bing bang bum, og så er du med her. Og så hænger den der nu. Vi skal jo prøv lige at høre, hvordan bliver man Samsung-mand? Fordi du er, det sagde du, så har du siddet og prallet med, du er den eneste, der må blive sendt ud i Danmark. Ja, i hvert fald at sidde og snakke med jer måske i hvert fald. Ja, præcis. Hvordan bliver man det? Jamen, det gør man ved at komme igennem en masse kurser, og så skal man... Ja. Så bliver man interviewet og får alle mulige mærkelige spørgsmål på ting, som man måske næsten aldrig kommer ud for. Ja. Og hvordan man ligesom klarer situationerne. Ja. Kan man holde hovedet koldt, yes. Hvis folk snakker dårligt om Samsung? Så det vil sige, faktisk egentlig sige, at det er en lidt anden form for Paradise Hotel, ja. End man kommer igennem her. Ja, det kan så man sige. Det er i hvert fald lige det, min første tanke er, at I er et helt hold på 16 stykker, ja, der og der er én tilbage. Og så er der én tilbage. Nej, det bliver valgt lidt, at man får selvfølgelig muligheden at sige ja eller nej. Ja. Så skal man jo ligesom finde ud med sig selv, om man er klar til at holde hovedet koldt og kun svare på det, man måske bliver spurgt om. Er det jo det? Men man kan sige, at det er jo... Altså, hvis man nu bare siger det kan, og så lader være med at tænke på så meget over de andre, så skal det nok gå. Ja, det er godt. Og så er det jo bare skide sjovt. Jamen, jeg stod faktisk lige før, det vi skal senere i programmet, der skal vi faktisk spille FIFA. Og vi skulle lige have et FIFA-spil jo, fordi det havde fordi vi ikke. Fordi du ikke har taget det med. Ja, ja. Det er en lang historie. Og grunden, det tror jeg godt, måske jeg ved. Og det finder vi ud af. Men der fik jeg lige sagt til Jonas, jeg tror kraftedeme Morten, han kan lide sit arbejde. Fordi det kan jeg. Er personligt ret misundelig. Jeg synes selv, jeg har et fedt arbejde, men jeg vil gerne drøne rundt og bare sælge altså tech og fortælle om det. Jamen, jeg er også glad for mit arbejde. Altså, og jeg er farvet meget. Er du farvet? Ja, fuldstændig. Men jeg har også hørt, at Samsung er nogle af dem, der har de bedste farver, så det giver meget mening. Det er nok derfor. Nej, men jeg går op i det, jeg synes, det er interessant, og man, jeg tager det altså, måske også lidt for personligt, ikke? men så er det jo. Altså, jeg synes, hvis man er dedikeret, så må man jo tage det med. Hvad gør du, hvis du kommer hjem til nogle af dine tætte venner eller noget familie, du så ser, der hænger måske Philips. Noget, et Philips-jernsyn, eller et for helvede Bang & Olufsen. Total overbetaling. Altså, der vil jeg sige, der er mange, der får muligheden for at få et andet. Nej. Der er også mange steder, vi ikke ser fodbold, hvis der er finaler.
Det bliver jo simpelthen valgt ud for det. Ja, men det generelt, så altså, vælger jeg jo mine venner ud for det. Ja, nej, det gør jeg ikke. Du fik bare flæk og sådan noget. Nå, hvad har du hængende derhjemme? Ja, men jeg synes jo, det er ærgerligt, at folk har noget hængende derhjemme, som ikke er godt. Altså, det er, ja. Jo, altså, det er jo ren service fra min side. Ja, ja, det er klart. Jeg simpelthen informerer om, hvad mulighederne er. Er du sådan en? Er du jævlig? Er du sådan en, der går først ind i stuen og ser, hvad har du hængt på væg? Ja, det der med, at der er nogen, der er toiletskabet. Men det er jo en arbejdsskade jo. Altså, det er det da. Og så er det også det, hvis folk har fået noget andet sejl, så er jeg hurtigt til ligesom at sige, jeg kan noget, jeg kan noget. Jeg kan noget federe. Jeg kan noget, der ja, ja, det er min far, kan tage din far, princippet. Ja, ja, det er helt klart. Helt igennem. Men det er også det, hvis I kan, i få episoder siden, der snakkede vi lidt om sådan noget veganer, der propper det ned i halsen, sådan, du skal være veganer. Altså, er du lidt sådan, du sidder der ved middagsbordet og bliver ved med sådan, jamen, det er meget fedt den der, men har du set den fra Samsung? Ja, det kunne jeg godt finde på. Det kunne godt finde på. Ja, det Ej, var det godt. Kunne jeg godt. Nå, okay. Men det er jo fordi, jeg er dedikeret. Ja, ja. Og jeg synes jo ikke, falsk. Altså, det er jo det der med at altså, købe noget, som altså, ikke er, altså, man bliver snydt. Man snyder sig selv. Det synes jeg jo lidt. Men vil det så sige, at du aldrig har set noget fra for eksempel Sony, der er godt? Nej, det har de også. Og de har andre har også gode ting. Nå, okay. Ja, det er PlayStation. Det Nå, ja, ja. Ja, nu, altså, hvis vi snakker tv, så er andre også gode. Ja. Vi kan bare om andre ting. Men Samsung er bedst. Ja, vi kan bare om andre ting. Præcis. Nå, for helvede. Jamen, jeg har faktisk noget, vi glemt. Vi skal jo lige... Vi har lige noget. Ja. Det er Grumpy Cat er død. Ja. Men det er der, hvor jeg nu bliver virkelig sat til væk. Ja, men det er jo ikke en... Desværre startede podcasten lidt senere, end Grumpy Cat ligesom var på sit højeste. Men Grumpy Cat er den her sure kat med de her pandaøjne der, der ser rigtig sur ud, som hvor der både er lavet brætspil, der er blevet lavet bamser, der er blevet lavet film, tror jeg også. Ja. Og den, alle, der er et billede med Hammerstein lige, der er meget kendt. Alle så hvis man har mange børn, skal man så kende den? Ah, men jeg vil sige, at måske er det egentlig børn? Ikke så meget op til. 15. Så kan jeg kende jeg tror, de børn, der virkelig kender den, det er nok dem, der er 10-12 år nu, ikke? Jo. Det er der, hvor den kom frem. Altså jeg har faktisk... Bare ung. Sådan, lige nu, så tænker jeg, fordi det dumme er, at vi har en skærm hængende. Vi skal lige vende os til, at vi har en skærm. Ja. Så jeg tænker, nu stopper vi den lige, og så hopper vi direkte ind, og så har vi et billede af Grumpy Cat på skærmen. Ja, det er en god idé. Fedt. Kommer her. Hvad hedder det? Nu prøver jeg at få den til at virke. Der var den! Yes. Grumpy Cat, som du kan se, der er lavet memes med den også. Prøv at se, hvor sød den er. Jeg er stadig rystet over, at jeg troede, det var en tegnfilm. Nej, det er en ægte, det er en ægte kat. Der er sur, meget sur. Og pisse sur kat. Og der er jo gået sport i for alle de her manga personer. Ved du, hvad manga er? Nej. Okay, det er sådan nogle, der klæder sig ud, ligesom sådan nogle kineserfigurer, de der Pokémon-figurer og alt sådan noget her. Det er for lige at tage den ned. Der er nogen, der vil blive sure, der hører den her podcast, hvis det er. Så klæder de sig ud, og så laver de ansigt. Nej. Der er nogen, der kan lave ansigterne ligesom den der. Den har sin egen Grumpy Cat på Madame Tussaud. Ja. Er det ikke sygt? Du kan gå ind og se den som voks. En vokskat. En vokskat. Yes, no shit. Prøv at se, hvor grumpy den er. Så først så kan du få taget et billede med David Beckham, og så kan du lige få taget billede med Grumpy Cat. Så kan du ind og få med... Den har været sindssygt. Er den ikke grineren? Og den har simpelthen været i London også. Ja, den har været overalt, mand. Hvorfor er den så sur? Jamen, det er jo... Jamen, det synes folk er sødt. Hun har bare så blommet, ikke? Ej, hun har fået urin-tract-infection. Hun blev altså også 14, eller han. Jeg ved ikke, om det er en... 7 stod der før. Der blev 7? Ja, hvad det, hvad det er katte? Hvad er det katte? 600 katte over sådan noget. Ja, den er blevet... Prøv lige at se, hvor sur den er, mand. Ej, for jeg får det... Altså, det er rigtig dyr, jo. Ja, det er også meget op i tiden. Det er dyr. Jeg synes, det er godt knækket, den kode der. Man finder en tur kat og bare tænker, det gør vi noget ud af. Ja, men vi tager et billede af det og deler det, og så bliver det, man kæmpe. Men det, jeg må ærligt indrømme, det er nok der, hvor at jeg har set, der er så mange mennesker, de her mennesker her, der sminker sig selv i hovedet for at ligne den her kat her. De er alle sammen asiater, jeg ved det. Nej, det er kun folk fra Korea, apropos Samsung. Det er kun sådan, der gør sådan noget. Jeg er nødt til at gå lidt tilbage, apropos nu, hvor vi er ved Korea. Jeg har arbejdet rigtig meget sammen med de her manga-folk. Ikke? Og der er næsten sådan noget, en gimmick om aftenen, når de sidder og drikker øl. Det er nemlig, hvem der kan lide Grumpy Cat mest. Ikke? Ja, ja. Og det er altså... Der er virkelig nogen, hvor de så... Især hvis de har briller på, så synes de i hvert fald, de er så søde. Altså, så skal man blive måske lidt opstemt af. Når hvor er hun sød, så kan hun måske godt. Så synes de, katten er lidt lækker. Det er en syg hobby. Det er en syg hobby. Det må jeg godt sige. Og det er da underligt, at den siden 2012 bare er gået fucking viralt. Altså, det gik helt amok. Men igen, ikke? Hvis det er siden 2012... Og den blev 7. Så er den altså også bare... Så den været kendt fra, da den blev født. Ja. Det er rimelig sejt. Ej, hvor ser den sur ud. Fuck, en sur kat. Læg det på Instagram. Sådan. Hvad gør den? Det var også en sur mis. Altså, eller killing. Som man siger. Så ikke en sur mis. Ja. Nå, prøv her. Det har vi vel alle sammen derhjemme en gang imellem. Ja, alle sammen har haft en sur mis. Hvad hedder det? Det var også bare lige fordi, nu tænker jeg, jeg synes Grumpy Cat fortjener at være det første, vi viser på vores nye tv. Jamen, jeg er glad for at bare lære den igen. Ja, for nu kan du gå hjem til dine 4 børn, som vi har fundet ud af. Og så kan jeg vise en video nu af en meget sur kat. Ja. Så siger den er så død nu. Den er død. Eller overvej at købe en kat. Ja, præcis. Vil I have en kat?
det bliver så grint. Vi vil have den. Jamen, den er død. Ja, vi har en surkat. Så finder vi en anden surkat. Ja, præcis. Nå, hvad hedder det? Det er jeg er rystet. Ja, men altså... Det er utroligt, det kan lade sig gøre, ikke? Det er ret imponerende. Ja. Nå, prøv at høre. Jeg kunne godt tænke mig, at... Fordi folk kender jo godt Samsung. Folk kender... alle kender Samsung. Nu har vi jo fået for det første det her mega fede fjernsyn, som... og jeg kunne godt lige tænke mig, bare lige, så vi får på det rene, hvad det fede ved det her fjernsyn er, fordi... Helt oprigtigt, og jeg ved godt, det siger vi hele tiden, men helt oprigtigt, jeg er på røven over, hvor nice det er med, at der kun er et lille tyndt kabel. Det er også rigtigt. Bare lige, uden at vi skal gå alt for meget nørde ting. Mm. Hvad er det, det her fjernsyn har fået med, som gør, at det kun har det der? Altså, et kabel. Et fucking kabel til alt. Det er, fordi vi har en boks ved siden af. Åh, ja. Fordi at yes. alle, der ligesom skal have tilsluttet ting til deres fjernsyn, det tænker jeg, der er mange, der gør. Der ja. Er jo nogen, der stadig har et Apple TV. Jeg gør. Der er også nogen, der har en PlayStation. Yes. Eller en Nintendo. Yes. Eller noget andet. Og så alt det her med at have HDMI-kabler siden op ad væggen, eller den fede skinne yes. til 29,95 i Harald Nyborg. Så du kører et fjernsyn til 30.000, så klister du lige sådan en plastikskinne ned. Ja. Nå, men du har brugt pengene på fjernsyn, og så er du ikke råd til en ophænger. Nej, præcis. Det er korrekt. Men så lavede vi en ledning, og i stedet for, så lavede vi strøm og billede i den, og så har man den kun på væggen. Og så har man ligesom en boks 5 meter væk, eller man kan sætte den 15 meter væk. Vi har den siddende herovre, gemt væk, så man ikke kan se den. En længere ledning. Og så kan man gemme alt væk. Ja. Og det er jo noget, kvinderne godt kan lide. Yes. Sådan en som mig, der har rigtig mange ting sat til, kan have et skab, hvor at det kan ligne et bombeluk om indeni. Ja, det er jo fantastisk. Der er slet ikke nogen, der ved det. Det er simpelthen... det er fuldstændig genialt. Så er hverken stue, jeg gør ingenting. Det står derinde, så er der ikke nogen, der ser det. Men det er jo værmelig smart, og det er jo lavet også ud fra, at vi har spurgt, altså forbruger, hvad er det, der ja. Er det værste, ikke? Hvad irriterer mig? Og så kender vi også alle sammen det her med, hvilken HDMI er det nu lige, det er. Eller ja. Jeg skal lige have min PlayStation ud, ikke? Så står man og hiver 4 stikker ud bag skærmen, og det ene knækker, og faren han går amok. Og inden du kom, så sad jeg jo og var ved at gøre tingene klar. Mm. Og altså, sådan rent instinktivt, så puttede jeg jo bare tingene, altså de ja. Her HDMI i. Den sagde sgu selv, hvad det var, jeg proppede i. Ja, det er også med mig. Det samme, og den kommer med logo og det hele. Det synes jeg var ret vildt. Det sagde du også, da du ja, så, det, at det var... ret imponerende, faktisk. Og det er... Og lige, og det lyder som sådan en lille ting, men ja. Det er fandme rart. Ja. Så, Og det ligger, det der med, det ligger nede i menulinjen, eller i home-linjen. Det kan du kan lige vise det. Det kan jeg gøre. Man trykker bare lige hjem, og så helt hen til højre, der ligger PlayStation og Switch. Fuldstændig sammen med Rakuten og YouTube og Netflix og alt det der. Jeg vil helt placere PlayStation nummer 1, ja. Så man kan rykke rundt. Eller lige sørge for, at de der apps, som ja. Hun bruger, nogen, også lige er der. Ja, hende der. Ja, og de er så helt over til højre. Ja, eller lige en af dem til Femina venstre. TV. Ja, Femina, det skal vi have. Ja, det, Hero Woman og Femina TV. Pises. Femina, nu har vi fået, vi har fået D-play jo. Ja, D-play. Nå. Og der, det, er jo, altså, det, er jo der, det er jo Kanal 4. Det er de unge møder, det er Grey's Anatomy. Wow, det er super, har min kæreste set meget af det. Det er også simpelthen. Det der Sex on the Beach. X on the Beach. X on the Beach. Det er jo så Kanal 5, og det er jo stadig D-play. Det er også D-play. Det vil sige... Der er noget over, at man siger, hvis du skal have the D, ikke? Altså seksuelt. Mm. Og så ligger X on the Beach på D-play, hvor de jo bare altså, puler. Altså, Paradise var sindssygt, troede man, ikke? Jo. Og så kom SBS net også der. Det kan vi så overgå. Så tænkte de. Det der. Ah, men det er jo bare sidde og kigge ned på, hvordan kan vi gøre det her, ikke? Altså, men det er jo det der med det, og det snakker vi også om. Der er ikke nogen vinder i X on the Beach. De er bare med for at blive kendte, og så bliver de smidt ud. Nå, men det er, hvordan laver man en casting? ja. Men jeg tror bare, man tager toppen af YouTube og Instagram og Facebook. Ikke helt toppen, fordi så ville det jo være sådan nogle Lasse Vestergaard og Rasmus Brohave. Ja, men det er i hvert fald okay. Det kunne fandme også være sket, hva'? Ja, det var sådan en masse nørder. Bare se, hvad der skete. Sæt halv gode ind, og halv... Ja. Ja, sådan nogle bare vilde nørder, ikke? Jo, fordi... Altså, man kan sige mere om YouTubere, men de har da noget mellem ørerne, de fleste af dem. Og så lige clash dem op med Fie Laversen og hende der med patterne fra Diva i junglen og hende med patterne. Men vi ved altså, hvem det er, hvis man har set det. Nej, det er ikke hende. Nå. Hun var ellers meget lækker. Det er hende fra Bad Boys. Ja, det er nemlig nej. Det er hende, der er. Ja, og der kan jeg se, jeg ved ikke, hvem den der kat var. Nej, men hende der med patterne. Der skal vi bare se det. Det ved jeg ikke. Det er, fordi jeg har en kæreste på barsel. Ja. Så jeg ser jo også, vi er blevet enige om at se de der programmer om aftenen. Jamen, det er altså. Men det er også et fedt program, hva'? Det er da sjovt. Men er du sindssygt? Mandag er Bad Boys. Ja. Mandag er den bedste dag. Er det ikke både der, hvor at... Nej, tirsdag. Er det tirsdag, hvor man samler op? Der er ikke. Nej, men både, så er det tirsdag, så er der jo både Luksusfælden, og så er der det der Bad Boys, og så er der... Divaer i junglen. Det er altså også Paradise. Godt. Det er altså også et pimpet Robinson, ikke? Jo, fuldstændig. Og der er finale lige om lidt. Jakob Kjeldbjerg, ind med dig. Han er så vildt. For at lave lidt Robinson til mig i en jungle, og så bare plant. Han er så kold i røven, mand. Det er så fedt. Og så står de der, men jeg må også bare tænke... Han må også være sindssygt. Han må blive sindssygt nogle gange.
Ja, det tror jeg, han er. Jeg tror, han er glad for, at han kan gå fra det. Jeg har en god ven, der har arbejdet med ham. Jeg tror også, det der med at forklare opgaverne måske, ikke? Altså, jeg tror, han bliver klippet ekstremt. Ja, ja. Men jeg ved ikke, han virker så rough. Jeg kunne godt tænke mig, han fik de opgaver. Har man nogensinde set ham klare? Men han er jo gammel militærmand. Og det er han alligevel. Ja, ja, han har enten har han været hjemmeværende. Okay, kæmpe eller også, men hjemmeværende. Han er gammel militærmand, for han har været hjemmeværende. Han har været ude at sætte trafikskilt op. Han har stået med en gul vest og en orange pind, og så har han fløjtet. Nej, han ved ikke, om han har fået fløjtet, men han har i hvert fald... Han havde kamuflagetøj. Han havde kamuflagetøj og sikkert en gul vest. Ja, og sådan skulle det plastik, dem dog kugler, ikke? Jo, præcis. Godt kastet. Ja. Nå, hvad hedder det? Prøv her. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at nu har vi lige fået lidt at vide om det her lækre fjernsyn. Og prøv her, Samsung, de laver jo højtalere, de laver fjernsyn, de laver computer. Men vi har jo fundet ud af... Er I blevet overrasket? Jeg er blevet overrasket. Eller er så I nemme at bilde ting ind? Det kan det kan også være, det var løgn. Du arbejder slet ikke for Samsung. Det er bare noget tøj, jeg har fået. Og så var du ude at købe skærmen, ikke? Ja, det er bare ikke noget. Vi laver mange syge ting. Og det er jo faktisk sådan, altså nu har jeg været i Korea 4 gange, tror jeg. Og jeg bliver sgu mere overrasket hver gang. Ja. Første gang, jeg var i Korea, der kom jeg ind i en by, som hed Samsung Digital City. Ja. Det vil sige, inden i... Suwon, eller Seoul, eller den by, som det nu er. Seoul, der er. Der ligger der en by inde i byen, som er med gate og porte. Det er Samsungs kontor, eller by. Nej. Jo. Altså større, vildere end Google-agtig. Ja, altså det er sindssygt. Altså det er jo en by, hvor der er selvfølgelig de to bygninger, hvor tv sidder og telefoner sidder og sådan noget. Men der er jo også børnehaver, skoler og sådan noget. Altså fordi man arbejder meget. Så kan man jo tage sine børn med, plante dem ind i 4A, og så kan man ellers bare gå på arbejde. Så det der med at hente og bringe, det er sådan lidt mere loose. Nej, hvor er det vildt. Ja, det er sindssygt. Og så er der jo så er der tennisbaner, og altså, der er sådan, så kan man gå og lave en aktivitet, hvis man vil det. Nej. Men der er jo gates. Du kan kun komme ind, hvis du er inviteret, og du skal jo igennem security hver gang. Så det er ligesom deres... Lukket perfekte samfund. Ja, det kan man sige. Der er også hospital derinde, faktisk. Så hvis man nu bliver syg på arbejde, så kan man lige hoppe derover. Hold kæft. Det er fedt. Ej, hallo, det er ligesom den der film Elysium med hvad der hedder, Matt Damon, hvor alle de rige og alt det fantastiske, de rykker op i rummet og lever på sådan en kunstig jord, hvor de har sådan nogle maskiner, der kan kurere kræft og sådan noget. Og så jorden, den er beboet af alle de fattige, der ikke kunne flytte med, og den er ved at dø. Det er lidt sådan, det er 10% af det. Du har den der fantastiske paradisby, hvor alt er fantastisk. Ja, kun for de inviterede. Ja, kun for de inviterede. Ja. Er det smukt? Der er supermarked, der banker. Altså, du kan aldrig være bank, man. De lukker altså en Samsung. Ja, præcis. Det er rigtigt. En Samsung Bank. Ja, altså en bank. Samsung har en egen kort og bank og sådan noget i Korea, ikke? Ej, hold nu kæft. Ja, det er sindssygt. Altså, Korea i forhold til Samsung er jo vildt, altså det, hvad de har. Vil du bare kunne tage dig ned og så være sådan, hey man, I'm from Samsung, Denmark. Nej, du skal det kan jeg ikke. Nej. Jeg bliver, altså, vi bliver diskuteret i busser derind. Ja. Og så er det. Og så er det jo sådan, at man må ikke ryge inde i byen. Nej, okay. Så man skal lige på den anden side igen. Og der er jo, altså det er jo ikke bare en, altså det er jo ikke sådan en lille flække, vel? Nej. Der er langt. Så når de siger 10 minutters pause, så har man virkelig travlt. Ja, okay. Og så står der, ikke, 1000 koreanere inde i sådan en lille, lille hegnet område, hvor der er drikkevarer, man kan købe og sådan noget, ikke? Og så bliver der bare pulset på. Så kører den bare. Og så kan vi komme ind igen ved at, ligesom at vise vores kort, og vi har sådan et kort, og vi er gæster her og sådan noget. Men ellers så, nej, og mine telefoner bliver også klistret til med tape på kameraerne. Nej! Altså, du må ikke bringe... What? Du må ikke have storage-produkter med, altså harddisk, USB-stik, så snart du kan med ind. Jeg vandt en harddisk, fordi jeg var pissegod. Altså, det var den ærlige. Så min præmie var en harddisk. Og den var simpelthen forseglet så meget, at jeg kunne simpelthen ikke få lov at bakke den op, før jeg ligesom var kommet ud af samme byen. Fordi nej, okay. Så kunne jeg risikere det to. Men du fik den trods alt... Ja, jeg vidste ikke, at det kunne lige så godt... Altså, jeg vidste, det var en harddisk. Ja. Men... Og du vidste simpelthen ikke, hvad det var. Det kunne jeg ikke. Nej, okay. Jeg vidste, det var en harddisk. Ja, okay, fint nok. Det kunne så godt have været en æske chokolade. For det var den sidste dag, så jeg var det giver også meget god mening, at man normalt giver vin eller chokolade. Sådan. Ja. Selvfølgelig Samsung giver man en harddisk. Tak fordi du kom. Ja, en powerbank eller noget. Den er herfra. Tak fordi den er herfra. Ja. Nej, men det er faktisk, det er vildt. Hvad var det, du var så god til? Jamen, det er fordi, jeg tog til Korea med alle andre, hvad kan man sige, som har noget af min stilling, det her med at undervise og lære om produkterne. Yep. Og så laver man sådan en test, når man kommer. Og så laver man reelt set den samme igen, når man er færdig og har fået en masse viden. Uh-huh. Og den, der så havde udviklet sig mest, eller de tre, fik den. Jeg blev så nummer 3. Men der kan man, og nu skyder jeg lidt mig selv i foden, fordi der er kamera måske. Men man kunne bare have lavet testen rigtig dårligt til at starte med. Ja. Det er rigtigt. Ja, det fordi så havde du lige spørge ikke, om at jeg gjorde det. Nej. Og det er vigtigt at sige det. Du dedikerede jo. Jeg gjorde mig virkelig umage. Sådan.
Og så svarer jeg rigtigt på nogle flere spørgsmål. Det er faktisk, så er det jo rigtig imponerende, at du faktisk stadig bliver en træer. Det vil jeg også sige. Når du faktisk, altså, så du har... Det er fede af det billede, der er taget, der står ikke, hvornår jeg blev. Nå, det er stærkt. Så jeg kunne også have sagt, at jeg blev nummer 1. Ja, præcis. Der er ikke nogen... Men jeg fik den lille harddisk, og ham, der blev nummer 1, fik den store harddisk. Det er sådan lidt... Var det seriøst sådan, de delte? Det ja, var ikke sådan, han... Men vi fik sådan et, vi fik jo en harddisk, som var på størrelse med en tændstikæske. Ah, okay. Kunne, altså, som er vildt hurtigt. Dem har jeg set, de der bitte små. Ja. Der er sådan noget et fly med en lille pige, der græder eller sådan noget. Ah, fordi, så, og så kan hun lige, hey, man. Og den kan sidde til telefonen og sådan noget. Den vil jeg også gerne have. Ja. Kan man købe dem herhjemme? Ja. Det kan man godt. Ja, kan man sige. Nå, okay. Ja. Det var lige spons for, eller reklame for de nye små harddisk. Ja, men det er jo det, vi også kan. Jamen, jeg kan det hele jo. Nej, men det er, man bliver mere og mere imponeret. Sidst var det faktisk sådan, når man bliver ansat i Samsung, så kommer man ud på sådan et Human Resource Center. Ja. Det vil sige, altså HR-delen, den er derude. Og det er ude i sådan en skov. Ja. Du kører ind i sådan en flot entré. Der selvmordsgård ud i Japan. Ja, altså det er tæt på, at der er yogacenter og sådan noget. Okay. Også hvis du er stresset og sådan noget. Altså så ruer man ligesom den væk. Ud. Lige mærk luften. Nå ja. Og så sidder man der, og der får man jo historien af, at man lærer om Samsung. Ikke? Sådan noget med, at vi har nogle værdier i forskellige farver. Så den ene trappe, den er den ene farve, den anden. Ja, det kan jeg mene. Ja, det ved jeg ikke, om det gør, men... Nej, det er vildt. Altså det er jo en... Altså det er sgu lidt... man finder nogle gange ud af, at det er altså ikke sådan en lille bitte radiobiks et eller andet sted. Nej, det er også det, det lyder meget ligesom Disney. Altså, så ryger man også i sådan en arbejdslejr, var ved at sige, og så ryger du ud i et lækkert sted, og så bliver du ellers bare bombarderet med information. Men det er jo en oplevelse hver gang. Ja. En ting er, at man kommer til Korea. Nu er jeg jo så, når jeg de gange, jeg har aldrig været rundt og set noget rigtigt. Okay. Så, hotel og bo der, og så tage til Samsung-byen, og så være der. Fordi det er jo sådan noget 8 morgen til 7 aften. Sådan. Hvor du bare sidder og hører på PowerPoint på koreansk engelsk. Oh my god. Det er amazing, kan jeg godt fortælle dig. Er det også fedt, eller er det lidt hårdt? Det er vildt hårdt. Okay, ja, okay. og jetlag og alt sådan noget. Ja, okay. Og så sidder og hører på koreaner og prøver at snakke engelsk. Og... Oh god. We only have 100 slides today. Wow, amazing. Hvordan skal du overhovedet? Og så er, det jo, altså, så er det jo en slide, hvor de forstår virkelig at udnytte slidene. Ja, yes. Der er ikke noget... Nej, slet ikke. Der er bare meget tekst. Der er sgu ikke noget vision og sådan noget. Det er bare væk. Nej, men det er jo... Oh, man finder ud af, hvor stort et firma det egentlig er, ikke? Og der er jo mange ting i det. Og man får en følelse af, at man er en del af noget større, ikke? Og det er jo, det er jo også det, som, kan man sige, jeg selv ligesom blev glad for, da man startede. Ja. Altså, det leder mig lidt til, at jeg tænker, at vi skulle prøve, fordi i dag, vi har jo altid en top 5. Den hedder Maltes top 5 normalt, medmindre Jonas laver en. Ja. Det er et meget godt navn, så vil jeg sige. Den hedder Maltes top 5, medmindre Jonas laver en. Ja. Det er navnet. Ja, præcis. Hvis ikke, så er det nu. I dag, nu er det. Hvis Jonas ikke laver den, ja. Jeg synes, vi skal lave, fordi nu har vi hørt lidt om Samsung og nogle ting, man ikke lige vidste. Men de fem sådan mest spøjse, måske, hvad skal man sige, ting, man bare virkelig ikke havde regnet med, at Samsung faktisk havde lavet. Og der laver vi sådan en jingle, godt nok, så siger den nu Maltes top 5. Men det er egentlig, når det ikke er Jonas' top 5, så er det faktisk Mortens top 5. Så det kan... Jeg må hjem og lave en jingle, jo. En vild jingle. Jeg skal hjem og lave en Mortens top 5. Det kan jeg godt lide. Jamen, vi smider lige jinglen på, og så skal vi... Så kommer Mortens top 5. Starter vi øverst eller nederst? Det afgør du. Når du vil have prioritet på? Nej, nå, det vidste jeg ikke. Nej, du tager bare fra 1 til 5. Okay. Så slut med den virkelig vildeste. Ja, men nu kommer jinglen. Yeah! Den er fed, ikke? Yeah. Det er svært for dig at lave om. Ja, det bliver svært at lave om. Nej, overhovedet ikke. Jeg kan bare... Den ligger derhjemme jo. Så laver jeg bare lige der Maltes. Den laver om til Mortens. Ja, eller Maltes, hvis ikke det er Jonas, der laver den. Maltes, hvis ikke det er Jonas, der laver den top 5. Det er det, vi gør. Nå, men prøv her. Vi skal i gang med en længste jingle. Det er bare at du fortsætter det i. Det er også fedt. Ja. Vi skal i gang med noget fedt. Ja. Som vi virkelig snakkede meget længere om lige før. Ja. Vi skal lave den top 5 med det er lidt svært at sige præcis hvad det egentlig er, men ting man ikke rigtig vidste Samsung havde udrettet eller lavet. Enig. Ja, det er en ære at få lov til. Det er præcis. Jamen jeg ved ikke hvor vi skal starte. Der er jo mange ting, og jeg er sikker på at der er mange ting som heller ikke folk ved. Det er jeg også sikker på. Den ene ting, altså man kan starte sted, så kan vi sige, at nummer et. I Samsung, ja. Der har vi jo også et underselskab eller et selskab, som ja. Hvad kan man sige, bygger, altså Samsung Constructions, som bygger bygninger og så videre. Ja. Der er en rigtig høj bygning i Dubai, yes. Dubai. Som hedder
Jeg ved ikke, hvad den hedder. Burj Khalifa. Yeah. Yes. Den er meget høj. Ja. Og meget flot. Mm. Og den er Samsung bygget. Den er de bygget? Samsung Construction har bygget det. Det er der ikke nogen, der ved. Det er da vanvittigt. What? Så den bygning, Tom Hanks han hopper rundt på i Mission Impossible Rogue Nation? Den er bygget af Samsung Construction. Den Lego har lavet en lille model af, den har Samsung bygget. Ikke den, Lego har lavet. Vi har lavet den rigtigt. Men det er jo sådan nogle ting, som jeg ikke ved. Fordi når jeg siger Samsung, så er det TV, telefoner og den dur. Ja, præcis. Og det, der har vi sgu mange, altså, vi har mange mærkelige ting. Nu sagde jeg før, der lå en bank inde i byen. Ikke? Ja, det er ja. Så har vi forsikringsselskaber, vi har parker, vi har hoteller, vi har sådan nogle ting. Ja, okay. Og så har vi også det her med, man bygger. Ja, okay. En anden ting, og det synes jeg faktisk er sejt. Nummer to. Ja, nummer to. Mm. Jeg synes det, og det synes jeg er sejt. Ja. Fordi det der med, at man går ud og siger, at man vil gerne være innovativ, og vi vil gerne være først, og vi vil gerne ændre verden. Ja. Men faktisk at gøre noget ved det. Det er sådan til de paralympiske lege. Mm. Der er jo svømmere. Det er rigtigt. Nogle af dem er blinde. Sådan. Og derfor så kan det være en lille smule svært at se, hvornår vender vi. Der er en kant. Yes. Og det har seriøst været et kæmpe stort problem. Ja, men det kunne du godt forstille. Så tænker man, nu er jeg ved at være der. Ja. Yeah. Det var jeg ikke. Så nu er jeg midten af bassinet. Ja. Og det bliver mærkeligt. Eller også sådan slemme. Eller så er jeg der. Lidt for sent. Jeg har masser af bane endnu. Oh, præcis. Det altså ikke. Og det vi gjorde, vi lavede en badehætte. Ja. Med en NFC-chip i og vibrator. Ah, ja, ja. I huen. Okay. Og så satte vi en, sådan en sensor på de der... kejler, som ikke er kejler, de der bånden. Ja. Og når man ligesom svømmede forbi den, ja, så vibrerede hjelmen, og så tænkte man, all right, tid til at vende, ikke? Sådan. Så mere skal der faktisk ikke til. Det er ret genialt. Det er nemlig ret genialt. Der kunne man måske putte en ekstra hætte ned i kvindernes badedragt. Det kunne man også. Du skal vende. Du skal komme op nu. Ja, præcis. Jeg kan godt bruge to. Man kan også sætte noget stød i stedet for, ligesom, hvis det gik stærkt nok. Ja, kom så! Sig til ham, så får du lige. Nu rammer du. Altså, sådan et helt selesæt på. Nu rammer du. Lige her nu. Så, yes, sådan. Så er der altså gang i den. Og stød og vand er jo noget af det bedste. Ja, det ved du som Samsung-specialist. Ja, præcis. Det går godt hold i hånd. Sådan en drone, man nærmest er altså som menneskeform, ikke? Ej. Det vil være det sygeste paralympiske lege, ikke? Ja, det vil bare være kommer ret. Ind. Fra Korea! Ja, præcis. Helt Robocop-agtigt. Ej, det bliver fedt. Nej, men det er sådan nogle ting, man heller ikke ved. Nej, okay. Og hvis vi sådan skal prøve at blive lidt der, så synes jeg jo, at noget af sådan noget som... Vi lavede en telefon, og så lavede vi sådan nogle virtual reality-briller. Nummer tre! Vi lavede nogle virtual reality-briller, og vi lavede en telefon, som man kunne klikke i. Ja. Og så havde man virtual reality. Det er håndholdt. Dem kender jeg godt. Uden ledninger, uden anden måde. Yes. Og der gjorde vi det for ligesom, at, hvordan skal man få det her ud, for at vise, hvad det kan. Ja. Og vi lavede også kameraer, der kunne filme 360 grader. Ja, det var så fedt. Så man kunne livestreame, man kunne nogle ting. Mm-hmm. Og det vi så gjorde, det var, at vi havde en soldat. Vi havde en soldat, det havde vi ikke. Samsung-soldat. Det har vi sikkert også. Det har jeg også. Nej, vi havde en soldat. Den soldat, han var udsendt. Ja. Og hans kone skulle føde. Yes. Så da hun ringer og siger, nu er vandet gået, så blev han transporteret ind i et lokal. Ja. Så fik han telefonen ind i et par briller. Brillerne på. Og så tændte hun ellers bare ned på stuen på den anden side af verden. Og så var han med. Hallo, hallo. Og hun kunne så se ham, hvor han ligesom kiggede hen. Ikke? Og når hun sagde, kig til højre, så kan du sige hej til svigermor. Ikke? Så havde han der vinket i luften, ikke? Og hun stod, hallo. Nej, hvor er det fedt. Og så stod han jo ved hendes side, kan man sige. Ja. Under hele fødslen. Og de ting, der ligesom var planlagt. Breathe. 1, 2, 3, 4, 8. Den dur. Eller hvad han kunne besvime, hvis du synes, det var grejler. Så kunne han slukke. Ja, og det er jo en, det er der måske nogen af os, der har brug for. Det ved jeg ikke. Det... Men det er jo igen sådan en, altså igen, hvor man gør nogle ting. Ja. Altså man laver et produkt, som tænker, det er en gimmick, det er sjovt, men man kan faktisk bruge det til at gøre nogle andre ting. Ja. Det er vildt nok. Også for sjovt. Ja, men nu har jeg jo givet en... altså, jeg har jo en søn, ja, hvor jeg også har holdt i hånd. Altså, det der med at holde i hånd. Så har de måske sådan en falsk hånd. De bare ligger lige hånden i hånd på konen, mens de... Ej, det der 3D. Det. Ja. Nå, ja. Det der, hvor de sådan... Nu, jeg rækker der hånden, skat, og så har de så den der døde hånd, der bare nærmest kommer hen. Ja. Og så kan man holde i moren i hånden. Det bliver det næste, at robotter, hvor at der er sådan... både har virtual reality, og så hånden, og så... Men det er jo lidt, det er jo lidt den del, jeg mangler, ikke? Altså, ja. Fordi træde ind i den nye BMW. Wow. Jeg har ikke taget fat noget. Så kan jeg sidde med mit træret, jeg har siddet sådan et ud i skuret. Yeah. Men jeg får ikke helt samme fidus. Det er ikke læder. Det er træ. Ja, der er splinter i det. Ja. Forestil dig læderet. Ja. Men, det er stadig det her med, at det er imponerende at være en del af noget, hvor man laver nogle ting, som man ikke har regnet med. Ikke? Ja. Og, øhm, og,
Nummer 4, det er svært. Der er jo så mange ting. Jamen, det er det. Jeg synes, nummer 4, det bliver... nummer 4. Ja, nummer 4. Ja, nummer 4. Det bliver i Australien. Ja. Der lavede vi et forsøg. Det er sådan i Australien, der er rigtig mange ulykker ved at overhælde lastbil. Ja. Og der er sikkert også mange, der kender det i Danmark. Yes. Man kører... Jeg er død flere gange i det. Og man tænker, jeg kigger lige. Ja. Og så tager man lige rettet med, og så kommer lige en... En Audi. På den tyske motorvej. Fuld smadret, ja. Så det vi gjorde, det var, at vi monterede kamera ude i snuden på en lastbil. Og så monterede vi fjernsyn i bagagebæret, skal sige, i bagsmæk. Ja, ja. Så man kunne se igennem. Det er genialt. Også om aften. Det er genialt. Så jeg kan se dig, at man skal virkelig også tro på Samsung der. Jo, det er du sindssygt. Hvis den bliver hacket. Er det en reklame af det kamera, hvad er det? Ja. Der er fribanen. Om det så er derfor. Men det lavede vi faktisk som forsøg, fordi det var Australien et af de lande, hvor der er flest af sådan nogle ulykker. Af en eller anden årsag, har de andre regler, eller hvad er det, der er sket? Det kører bare heldigt det. Det er jo de kæmpe vognstog, jo. Det er noget landeveje ting, og den smalle veje. Altså, så det synes jeg faktisk, også var en god en. Ja, den er ret fed. Og der redder vi verden igen. Ja. Endnu en gang. Savior, Marvel, superhelte. Det. Præcis. Det er faktisk det koreanske svar på Marvel. Trilogien i gang med det her. Jeg føler faktisk, jeg er med i noget rigtig stort. Ja. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg føler mig meget. Måske er du en superhelt. Ja, altså, du er ikke det. Det er det der med ligesom adventures. Du er ligesom en Samsung. Samsung, det er et navn. Ja. Samsung, også. Det er et mærke. Jamen, det er jo derfor. Man kan ligesom, ikke engang sige brandnavnet, mand. Hvordan sker det? Prøv nu at høre. Ligesom at der er adventures. Adventures? Adventures. Ja, så er der. Så Samsung. Samsung. Og det er ligesom de her... Ja, nu forstår jeg, mener. Ja. Ja, så er det ligesom de her mennesker her, der jeg ligesom føler har fået... Jeg føler mig som Power Rangers nu, det kan ja, jeg sige. Ja, præcis. Jeg er vild med det. Men her, jeg skal lige høre, ved det der australske bilting, ja. Endte det kun med at være forsøg, eller er det noget, de gør mere ud af? De lavede en reklame af det. Jeg tror ikke, der er lavet en decideret sådan... En ting, hvor de sådan, gør det. Lavede det som en case, ikke? Ja, okay. Men det er jo det her igen med, altså hvad er... Altså top 5 ting, vi laver. Nu sidder vi og snakker om ting, som man ikke har regnet med, ikke? Jamen, det er det. Og det er jo det, jeg synes. Men det er også, det skal helst klart være de ting. Det er også det, at, hvor folk derude tænker... Tænker jeg. What? Altså, folk ved godt, vi kan lave et fjernsyn, der er rigtig, rigtig godt. Gud. Og vi kan lave mange ting, ikke? Ja. Men som udgangspunkt, så laver vi jo også nogle andre ting. Ja, ja. Så det er også spændende. Hvad skal nummer 5 så være? Jamen, jeg er virkelig... Det er svært. Nej, det synes jeg... Altså, det er sådan, en prale femmer. Ja, det er prale og noget, der er sådan et, what? Jeg synes, det er what, når man køber hele Times Square i New York, fordi man lancerer en telefon. Og så siger man til de andre, hej. Det skal vi høre. Hallo, Coca-Cola. nu er det sådan, at den reklame, jeg har haft rigtig mange år. Ja. Kan vi købe den? Ja. Fordi det, vi gjorde vi med en telefon, jeg tror, det var S8 eller S9. Ja. Så lavede vi vand, blåt vand på alle skærmene, apropos den blå fisk. Og så havde vi valer til at svømme rundt på Times Square. På hele så det var Times ikke et billede, vel? Altså, det var videoer, hvor den svømmede fra den ene bygning til den anden, op og ned. Så når du stod ind på midten ved den der røde trappe så der... Så var der valer. Det var kun Samsung hele vejen rundt? Ja. I hvor lang tid? Kun i den dag. en dag? Ja, en halv dag, tror jeg. Det æder man med. Det er mange penge, det har kostet. Det. Har du nogen idé om, hvad det koster? Nej. Nej, men jeg ved, at vi har en reklame ude på Lufthavnen, ude i Kastrup. Ja, den er stor. Og den har vi haft lang tid. Den er jo meget lille i forhold til Times Square. Yes. Så ja, det tør jeg ikke tænke på. Men jeg synes, det er vildt at gøre det. Altså, jeg synes, den der holdning, når man sidder i et marketingsmøde og tænker, hey, køber hele Times Square. What about det? Okay. Det synes jeg er fedt. Altså, når de sidder og siger, nu smider I bare det mest vanvittige idéer på bordet, og så vælger vi en af dem. Jeg tænker, det kræver boller at være ham der var sådan, lad mig bare køre Times Square. Ja. Jamen, der er jo Coca-Cola-reklame. Bare giv dem, hvad de vil have. Køb Coca-Cola. Ja. Og den sidder bare helt koldt. Men det er fedt. Der er ikke en Samsung sodavand endnu, vel? Det findes ikke. Nej. Vi har madvarer. Vi har tøj. Kæft. Vi har jakkesæt. Det er rigtigt. Det har jeg, kunne jeg godt huske, Samsung du fortalte om. Suit. Det hedder Chale, men... Men det er Samsung, der ejer det. Ja. Ja. Så det er et Samsung jakkesæt. Hold kæft, hvor er det langt op. Altså, det er god kvalitet. Jamen, det er ikke, men det er ikke sådan noget billigt skram. Kan man så også få de der LED-jakkesæt? Du kan jo få sådan nogle jakkesæt, hvor der er lys i. Nej, vi har engang lavet dem til et arrangement derovre. Det var så grineren. Men var det ikke Samsungs egen? Nej, det var underholdning. Så kom der sådan lys og slukke på sådan en restaurant. Ja, ja. Så tænkte, okay, stram er gået. Så var det bare lys i. Så kunne du bare se sådan en mand. Så tætter han bare. Så er der 5, så er der 8, og så gik det helt amok. Ej, hvor fedt. Det skal Samsung jo lave i deres jakkesæt. Nej, mulighed. Altså, når man står der på diskoteket med sin Samsung-telefon i hånden, og så står man og kobler op til sin dragt. Ja, du står og kobler op til dragten? Ja. Gud, ej, der er en anden, der også er blot på i dag. Ja. Sådan, mørkegrøn. Yes. Boom. Det er genialt jo. Nanoteknologi, here we come. Du har heller ikke vaske eller noget. Nej. Det har du på i går. Ah,
rød. Ja, det er ad eller smart. Ja, ja. Så kan man få, jeg har kun ét sæt. Jeg har faktisk set, at vi engang lavede sådan, at det ved jeg slet ikke, men vi havde sådan en duftemaskine. En duftemaskine? Samsung Duft. Oh. Samsung ikke parfume, men til sådan miljøet, som havde den i et rum. Ja. Så kom der sådan, ligesom de der, hvad hedder de der, Airwell, man har siddet nu på toilettet. Airwick! På toiletterne. Ja, ja, der sprøjter sådan en gang imellem. Ja, så gjorde det. Så dufter den natur. Samsung Duft. Jeg ved ikke, hvad det er. Ja, duftede sig af. Nyt TV. Ja, jeg tror, det er lidt ligesom dengang. Jamen, det er lidt ligesom dengang, man købte FIFA 98, ikke? At man fik skivene, hvis man krasser på den, så duftede den af græs, og den duftede af sæbe, ikke? Nej. Kan du ikke huske det? Kan du huske det? Se, nej, hvor sjovt. Er jeg der. Okay. Ja, I sidder med jeres katte og alt muligt. Nu. Noget, vi ikke ved. Kan du ikke huske det? Hvad var det? Så når kunne man du købte et spil, ja, eller en CD og sådan noget. Ja. Så var der sådan et scratch her. Nå jo, det var jo ikke to kun get the smell of grass. Så Spice Girl gjorde det også. Så, what? Jeg er så glad for, at det er dig, der siger Spice Girl. Spice Girl gjorde det også. Du vidste det godt. Men, så, nej, men det er faktisk nu, fordi nu, jeg skal holde noget fødselsdag. Så sad jeg med min kæreste her i weekenden, og så hørte vi alt det gamle musik, fordi. Ej, okay. Og så hørte vi Top Toy, Tarzan og Jane, ikke? Ja, yeah, ja. Og den single, den havde jeg. Til min Discman med okay. Anti-Shock. I lommen, kan jeg. Ja, Anti-Shock Discman. Stærkt, det havde jeg også. Anti-Shock 30 sekunder. Kom med vel 30 sekunder. Ja, præcis. Og der var det det samme. Ja, okay. Scratch here to smell the jungle. Og det lugtede af sæb. Og hvis du gjorde det med FIFA, så var det også sæb. Jeg har så meget overset det der. Fordi jeg anede ikke, det fandtes. Og jeg har haft den der tøj, Tarzan Jane jingle der. Og jeg har også haft Spice Girls. Og jeg har haft alt FIFA siden 98. Og jeg er sikker på, at det var fedt. Det var fedt. Look, smell the real grass. Og det lugtede bare sæbe. Fuck, hvor jeg gået glip af meget, kan jeg godt mærke. Ja, alligevel ikke. Altså, ligesom du har bare taget noget Bill Ajax eller et eller andet, så altså, ja, der lugtede det. Det er ligesom tusher med duft i, ikke? Det var også sindssygt. Men det er jo en, der har siddet og sniffet det her, så tænkte jeg, kan vi ikke putte det her ned på en skive eller noget? Nej, det er ligesom de der tusher, ikke? Ej, hvor er det stærkt. Ej, I skal ikke dufte. Ej, unger, I skal ikke sidde og dufte tusher. Ja, præcis. Lad os lige lave 48 tusher med kanel og kaj. Ja, bum. Men så en med problemet er, at de bliver sikkert fjernet, hvis de begynder at børnene at spise det. Der er de er der stadig jo. Findes det? Jeg har det også. Ja, ja, du har masser. Watermelon. Amazing. Ja, ja. Tykkermelon. Så det er jo sindssygt. Kan man suge den? Nej, ja, det ved jeg. Du kan ikke spise den. Kan man snifte den? Ja, det gør man. Den dufter. Hvorfor fanden skulle det også være duftig? Jamen, nej. Der er duft. Du skal ikke dufte den. Nej, den dufter sygt godt. Det skal men det er jo en syg verden, ikke? Altså. Jo, det er. Duft til CD, og så lige lave version 2, så er det tusser. Men det kan umuligt være sundt, det der med duft. Altså også selvom det, man lavede dengang, men også i dag. Det kan jo ikke være sundt for hovedet at få det her. Altså. Nej. Der er et eller andet der, ikke? Prøv at gå ind og tage og ødelægge et eller andet. Ligesom. Jeg er sikker på, at vores er svanemærke. Det vil jeg så lige starte med at sige. Sådan. Vi er simpelthen ikke med i den her snakker. Det er rent hypotetisk. Men det er skræmmende. Og det er jo det her med altså ting, som man bare tænker, hvad helvede foregår, ikke? Ja, ja. Jamen, det er helt langt lidt tilbage også til det der med at se, hvad man har i sit køleskab og sådan noget, ikke? Åh, ja. Åh, ja, det har vi faktisk ikke snakket om. Den er ikke engang på top 5. Det er faktisk lidt skidt. Nej, det skal vi lige have med. Det er en joker. En joker? En joker eller sådan en joker. Vi må lige have en joker. Ja. Med det nye fladskærm, som vi har hængende lige her. Også med dem fra sidste år. Men også via vores telefoner og sådan. Vi har en app, der hedder SmartThings. Samsung SmartThings. Hvor vi samler vores devices, ikke? Vi har vaskemaskiner med wifi. Chargerummet med wifi. Det er rigtigt. Vi har en ovn med wifi. Sådan. Så man kan gå på nettet. Jamen, så er der stegetermometer, så kan du bare lige gå ind og trykke recipe. Jeg skal have en oksemørbrad, den er 1,5 kilo. Den skal være dejlig rosa i midten, så skal den have en sprød skorpe. Kør. Lad være. Det kører. Og det kan den finde ud af. Prøv her, jeg er masterchef, når jeg får gæster. Ja, selvfølgelig. Har du den oven? Nej, vi har en lejebolig, men det kunne have været. Det er fedt, du lige hænger mod der. Men ja. Det kan man. Det er fedt. Men så har vi et køleskab. I køleskabet. Ja. Der er en skærm i døren. Ja. Så kan man gå på nettet. Tjek opskrifter. Mm-hmm. Du kan spejle dit tv, så når du står i køkkenet, bum, så kan du se tv. Ja. Det er smart. Og så sidder der kamera ind i. Ah ja. Og da jeg sagde det til jer to, ja, så sagde jeg, hvad helvede skal jeg bruge det til? Og jeg redde verden. Hands down, det er genialt. Det er genialt. Fordi det man så kan, da når man ikke er hjemme, så kan man se, hvad man har i køleskabet. What? Så når man står og handler, yes, hvor mange mælk har jeg? Har jeg ketchup? Ja, ja. Og hvor tit har man ikke stået med et skrigende unge? Alle steder, ikke? Og så står man der og har glemt, fuck, nu har jeg glemt det. Ej, har jeg løg? Ja, har jeg løg? Har jeg sinep? Ja. Ej, det har man det der? Det har man vel uden? Jo, nej, det har man også en derinde. Åben sinep har du. Det er jo sjovt, ja, ja, fordi du kører en sinep, der står i varmen inde i Bilka. Ja, ikke? Og så putter man den i køleren. Ind i køleren. Ligesom ketchup, er der også mange, der har i køleren og sådan noget. Det sunder det. Nå. Men så kan man simpelthen gå der. Så kan du se, hvad du har. Så i stedet for, at min kæreste ringer hjem, skat, vil du ikke lige tjekke om... Så kan jeg være sådan, hold nu kæft, jeg sidder lige og spiller FIFA på min nye QLED Samsung 65-tommer TV. Tjek appen. Tjek appen, skat. Præcis. Tjek appen. Jeg synes, det er fedt, og jeg synes, man kan også, hvis man gør det, du gør, så kan man jo også sidde i stuen. Det kan jeg nemlig huske. Det var jeg faktisk mere over. Og lige kigge. Hvis jeg kalder efter en øl nu. Ja.
så er det fandme ærgerligt, hvis den ikke er der, ikke? Det er rigtigt. Og det, der tænker jeg jo på hende. Det er rigtigt. Jamen, jeg kender da tydeligvis den der, man sidder derhjemme. Man har set alt for mange Game of Thrones-episoder. Og nu er man sådan her, jeg kan egentlig godt huske, at der er ude i køleskabet. Jeg kan lige ud og tjekke, om der måske er noget, jeg havde overset. Bare lige for en eller anden snack, eller noget at drikke, eller et eller andet. Og så går man derud, og så åbner man køleskabet, og så kigger man, og så lukker man igen, og så tager man ikke noget. Og det er jo egentlig helt åndssvagt, at man skal derud for ikke at gøre noget. Så er det så meget nemmere, at du bare kan blive i din seng. Se, at Jon Snow faktisk overlever. Ja. Og så, sidde på din telefon lige og se, ja, der er ikke sket noget sidst, jeg kiggede. Fordi den tager et nyt billede, bare kan du lukke det. Ja. Det er sgu smart. Så hvis hun har taget noget i mellemtiden, så er det et nyt billede. Ej, det er genialt. Det er sgu genialt. Det er faktisk smart. Men jeg må også sige, som familiefar, nu sidder jeg og vi giver dig ret i det Game of Thrones, så er det altså også meget ret, når du skal sidde og bestille på Nemlig, at du ikke behøver at rejse dig. Du ligger bare stadig i seng, siger Game of Thrones, og lige bestiller mad til hele ugen. Det nye er, at man kobler Nemlig op på sit fjernsyn eller køleskab, så Nemlig kan se, hvad man mangler. Ja. Men det er jo sådan i USA, ja. Der er der jo noget andet handleting. Jeg ved sgu ikke, om det er familie Amazon. Gud, de ejer hele landet. Ja, der er det noget med, der kan den selv, altså den kan sgu selv lige registrere, at du plejer at købe 5 liter mælk om ugen, og så har du får en du tilbage. Lige sådan en... Okay, vi leverer lige 4 stykker. Den er sådan meget mere inaktiv, og det er jo der, hvor lille Danmark virkelig bliver... valgt fra og ikke har de ting. Men så kommer vi også ud og kommer hinanden ved i supermarkederne, ikke? Jo, det er også det. Ja, det gør vi heller ikke mere. Nu bestiller vi det jo, så henter vi det. Ja, på Nemlig. Ja. Nej, det bliver eller to go. Nej, altså maden jo. Nå, ja, det kan du også. Men to go, nej. Nå, too good to go. Bilka to go. Er der nu også noget, der hedder det? Så bestiller man, så kører man ud og taster sit telefonnummer. Nå. Så kommer de og læser det ind i din bil. What? Have a good day. Så læser de det i din bil. Bilka Drive er det nærmest. Tæt på. Mac Bilka. Det er sgu meget godt. Ej, det er det ærgerligt, at de der tosser ikke kender sådan, at man har elektroniske bagklapper og sådan noget, så det nærmest bare står og hænger inden for at lukke. Ja, det er det. Der må man så lige gå ud en gang med, at man lige siger, den skal du ikke hænge i. Nej, præcis. Ja. Men det kan altså, uden at sige, Bilka er dum, men det kan altså nemlig også. De kan faktisk, hvis du spørger dem pænt, kan de også sætte tingene ind i det køleskab. Jamen, det er sådan, spørg dem pænt. Okay, i køleskabet? Det har jeg da gjort. De kommer op i dit hjem. Jeg spurgte dig, fordi jeg havde min søn på armen, og han tog ud, om de ikke lige selv kunne sætte det ind i køleskabet. Jeg troede bare, det var sådan, at de kommer og leverer. Det tror jeg ikke generelt noget nemlig tilfælde. Nej, jeg tænker jeg tror generelt, ham chaufføren, han var rimelig tilrettet. Jamen, han havde slæbt det op på træet, ikke? Og så... Hvad ved du her? Det er fordi, han simpelthen lort blinken. Ja, han er lige skidt. Eller stærk nok, du bare laver en luk øjne. Skynd dig at luk øjne. Nu kommer jeg. De kommer nu. Skynd dig at luk øjne. Lad os se, om du sover. Jeg kan... Kan du ikke se, om der er nogle gamle grøntsager også? Fordi, ja. Så kan du ikke kylde dem ud. Lige med tage dem ind ned. Det gør du så heller ikke. Jeg bruger ikke nemlig. Jeg har brugt den en gang. Og min kæreste har brugt. Jeg brugte den en gang. Og så købte jeg en laks til 280 kroner, vi ikke skulle bruge. Så ja, sådan. Var den fra Norge? Det tror jeg. Jamen, så er der spild af penge. Generelt var det bare spiller penge og købe en halv laks, som jeg ikke skulle bruge. 240 kroner. Jeg synes, den så lækker ud, skal. Nej, jeg ved sgu ikke lige. Jeg tror, jeg skulle have noget andet laks, og så lagde jeg den i kurven og tog den ud igen. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede. Ej. Hun sagde, hvordan kan du egentlig få fri fragt med de små ting, vi har købt? Men det er jo dyrt nemlig, skal. Det er jo aldrig. Så kommer der bare sådan en, så siger, det er sgu ikke det der. Det skal jeg ikke have. Men jeg smider ham nærmest ud. Han skulle ikke læse noget ind i mit, det kan jeg godt. Det skal jeg ikke have noget af. Jeg køber bare laks. Hvorfor har du den laks? Tager du med tilbage igen? Hun sagde noget med laks, og så købte jeg den. Ja. Så købte du bare en kæmpe laks. Det er også en rigtig mandeindkøb. Sådan en rigtig laks. Kan du ikke lige købe lidt bønner? Køb. Bare køb sådan køb et lille stykke laks. Ja. Nej, jeg køber laks til en måned. Ja. Så laks er hver dag resten der, resten af mig. Mig, det er laks i måneden. Jeg spiser ikke laks overhovedet, spiser ikke fisk. Jeg fik laks i går! Vi skal stoppe det der fisk. Jeg spiser fisk, hvis det har været for tyre. Vi skal stoppe det der fisk. Og så skal vi have mere frityre og oksekød. Ja. Og så kage. Uffe Elbæk har været så stolt af dig. Okay. Jamen, det er jo forfærdeligt, der kører meget sådan nogle programmer nu, ikke? Ja. Og min sunde familie, og jeg synes jo, det er rigtig fint, at folk går op i sådan noget. Jeg synes bare, det altså... Jeg er jo jeg er ikke modstander. Det må man selv om. Ja, selvfølgelig. Men jeg bliver det ikke. Jeg spiser kød. Men prøv at høre, det skal du bare blive ved med. Det skal du bare blive ved med. Ved du hvad? Det synes jeg er så fint. Jeg er så stor fan af det, fordi jeg har jo kørt det samme, som du har gjort. Men for nylig så jeg jo, at alle arrogantens konge, Kasper Christensen, har købt Simple Feast. Og så er han blevet vegetar. Og så tænker jeg bare, okay. Så vil han også være. Når Kasper Christensen, den største arrogante idiot, vi har på 2B, der kan rende rundt og lave det her, kan blive vegetar. Ja. Så kan jeg også. Er du blevet vegetar nu? Jeg ved, jeg er blevet flexitar derhjemme. Jeg kan ikke. Jeg synes, det er svært. Vi spiste vegetar i går, og jeg gik sulten i seng. Men altså alligevel, så er der også en god måde med, at man taber sig lidt. Ja. Det kan man gøre, men
Nå, jamen, det er altså, jeg synes, så tager man sig lidt, så står der bare basser. Ja, og, sindssygt. Men der er også frugt. Ja, ja. Nå, jamen, men det er også usundt. Der er fandme lige så meget sukker i, mand. Ja, ja, men det er det sunde sukker. Ja, det er rigtigt. Det, jeg drikker mig æblejuice, det er fint. Ja, det er. Nå, men jeg har juice. Jeg har også juice med, hvis du har det. Nej, jeg kører dansk vand. Stærkt. Det er, fordi jeg er sund. Ja. Nå, ja. Men det, jeg synes, apropos det, så er det jo, han har fået taget sin kniv. Har I set det? Jamen, det var med vilje, den blev begravet jo. Han har fået taget sin kniv for MASH. Ja, fordi han blev vegetar. Nej. Hvis han gør det, så må vi også gøre noget. Så de har fjernet kniven? Nej. Hvor han skidt, de ikke har fået det. De holdt en kæmpe ceremoni. Det er sygt nok at have en kniv. Ja, det er stærkt. Men det jeg er kæmpe, for jeg elsker Kasper, steak. Kasper, de kniver nede på bord 4. Ej. Og det var ikke sådan en lille pølkniv, vel? Nej, no, motherfucker. Han sad med en sabel. Det er fucking bare... Men der fik han taget, der var simpelthen lavet sådan, en video omkring det. Nej, var det sygt. Fordi nu er han jo blevet vegetar. Og så har han købt Simple Feast, og så laver han god reklame for det. Så laver han udbytte på det, og så havde han nok med kød på tidspunkt. Bum, bum, bum. Så det er jo... Men jeg synes, folk skal have lov til at gøre, hvad de vil. Jeg spiser bare ikke noget kød. Det er også helt fair. Apropos, folk skal have lov til at gøre, hvad de vil. Og fisk. Fisk er meget lækkert. Ja. Jeg kan ikke lide fisk. Nej, okay. Jo, fiskfilet. Jamen, det er også frøden. I for dyr. Venner, vi skal... vi er faktisk... Nu vi er gået i gang med... vi er gået i gang med at snakke, og det skal vi også. Men nu... Det var faktisk en top 5. Mortens top 5. Maltes top 5, hvis ikke Jonas laver den top 5. Og den afslutter vi lige med jinglen igen. Ja. Og så skal vi faktisk lige lave en lille shout-out, vi skal snakke om. Men her kommer jinglen til Maltes top 5! Yeah! Yeah! Og nu skal vi til... Shout-out. Kan I mærke det? Jeg er så vildt med de tingler, det kan jeg sige. Jamen, vi skal til denne episodes shout-out. Først og fremmest til den glade seer. Vi har fået en badeand på vores fjernsyn. Vi har faktisk fået det til at forsvinde. Så det ikke er på væggen. Så det ikke er sort. Præcis. Der er liv. Og der har vi et lille ur. Og en badeand. Og en badeand og en lille vejrudsigt. En lille sol, der siger, at det er solskin. Og enten når vandet er fyldt helt op eller helt ned, så skal alles børn i bad. Det er sådan, det er. Det er, det er rigtigt. Det er det, vi tror. Men det var noget med, det er at... family clock bath watch. Lige præcis. Så det er sådan noget med, når den et eller andet, så kan du se, hvornår børnene skal i bad. Det er genialt. Jeg synes også, det er genialt, at det nærmest bare... Det fader helt ind. Den der sorte skærm der, som du malte, den der, der bare tager hele... Hele, præcis, hvad hedder det nu, stuen, den er ligesom væk. Og det er det, vi kan, og det er fantastisk. Det er fantastisk rigtig lækkert. Og vi kan faktisk få det til, at nu har I jo en fantastisk kedelig væg. Ja. Hvis nu man havde noget fancy tapet, man har set Game of Thrones tapet. Et eller andet. Nybyggerne. Ej, det er svært. Altså, det er også det, nogen siger, hvis jeg har New Yorker tapet, kan den så lave gule taxa? Nej, det kan den ikke. Det kunne være sindssygt. Ja, det kunne være sygt. Men det kan den ikke. Men hvis man nu havde noget farvetapet, så kunne den ligesom lave det. Ah. Så den forsvinder. Så den forsvinder sådan fuldstændig. For reals. Så kan man købe et meget større skærm uden nogen ved. Ej. Det er fedt. Ja, nå. Det er fedt. Nå, prøv her. Mens badeanden så sødt fortæller os, hvornår vi skal i bad, så skal vi til et shout-out. Og det kommer faktisk... det var fordi på vejen herhen i dag til studiet, der hører jeg vores søde kolleger inden for The Voice sidde og snakke om sådan noget med, når folk går til koncerter. Er det okay at tale til koncerter? Er det bare noget, der hedder nej ja? Eller kan man, er der et sted, hvor man godt ved, om der snakker folk? Alle sådan nogle ting. Så jeg kunne godt tænke mig, at vi her nu ender med at komme op med en... Vi kan blive enige om, forhåbentlig, nogle regler om, hvordan man gør, når man er til koncert. Sommerens regler. Ja. Men sådan. Er det koncerter? Eller også festivaler? Altså, jeg vil sige, det er jo svært, ikke? Fordi, jo, det synes jeg. Der er stor forskel, ikke? Ja, om det er der. Altså, for det første, så tager man lige mikrofonen lidt op her. Jamen, nej, ikke dig, den er god. Ja. Hvad hedder det? Det er mig, der har problemet. Ja, præcis. Altid. Du er som om, du taler ud af hagen, jeg ved ikke, hvad det er. Nå, men... det der er, det er jo, at jeg synes jo, at... Og det om det er Vega, eller om det er på Roskilde eller Skanderborg. Hvis man står nede bagi, så... Er du der for at nyde koncerten, men på den afslappede måde, hvor man kan sige, hey, apropos det, Thomas Helmi synger, så var der faktisk en rimelig dum mand, jeg mødte i går. Altså Stupid Man, ikke? Det var der referencen. Ja, okay, det er og, sjovt. Og så kan det man snakke om en historie med The Stupid Man, man mødte i går, og så lige få en på øl, og det synes jeg er okay. Men hvis... Men, så, og så skal man ikke bitche så meget, når man står dernede. Så må du også skulle rykke... Længere op foran. Okay. Jamen, må jeg komme med en anden stole? Ja, eller, kom eller, du kører. Okay, fordi at, sådan lige for at pointe lidt op, så var jeg faktisk i Vega. Og jeg hørte så Carl William her for et stykke tid siden. Nej, det vil jeg gerne høre. Og jeg var den gut, der ligesom stod
med, det var fælles med mit arbejde, og vi blev inviteret ud af nogle gode partner. Ja. Og det skulle bare være en mega fed aften, hvor der bare var øl af libitum. Og ja, jeg var fuld. Og Carl, og en eller anden bedre Carl William. Og Carl William. Men da, når man hører ham live, det er nærmest at høre den samme sang i halvanden time. Hey, hey, hey. Jeg kan ret godt lide Carl Jamen, William. Jamen, det kan jeg også i radio. Jamen, i radio. Men, i radio. Og det var også derfor, jeg havde sagt ja til den her koncert. Mm. Men i sådan en live-version. Der er det bare sådan her, det hele tiden foregår, og det er altså bare ikke særlig værd. Du er så musikalsk. Ja. Og jeg vil vælge ikke at synge af hensyn til vores lytter og vores gæst, fordi det er jeg glad for, så det kan jeg lige så godt sige. Ja, jeg troede faktisk, det var derfor, at mikrofonen lige røg på plads. Ja, nu skal du jo synge jo. Nå. Nå. Det, der så er med det, det er, at den her gruppe her på fire mennesker taler ekstremt højlydt ned bag. Ja. Og det er ikke bare, altså det er, okay, måske endte vi med måske at råbe lidt af hinanden, fordi musikken var jo så høj, at vi var nødt til at råbe til hinanden, for vi kunne høre. Nå, I var den gruppe, eller ja, vi var den gruppe. Okay, ligesom, fordi det er forvirrende, når du omtaler jer selv i tredje person. Jeg tænkte også en gruppe, hvor du var blevet sur. Ja, jeg vil sige, nej. Det er jer, der er dem, der så råber. Okay. De er nødt til at råbe den gruppe. Ja, som vi var. Altså, alle, der har været på Vega, ved, at står man ude i siderne, ja. Ned bag, så er lyden bare ekstremt dårlig på Vega. Ah. Lyden er aldrig rigtig dårlig på Vega. Men og er når du dårligere. Er i midten, så er det fint. Nej, det er Vega godt. Okay, vi stod meget tæt på baren, og havde også den her famøse... vi stod i døren til baren, for at vi kunne hurtigt gå frem og tilbage til, godt den sted her, at stå, til den her ølbar. Og der var så en, der henvendte sig til os, efter vi snakkede rigtig højt, også fordi at han sang bare højere og højere. Ikke? Jo. Der sagde hun også, fordi at... Fordi I snakkede højt, så sang han højere. Det vælger jeg tro på. Jeg var i en tilstand, hvor jeg vælger, at det hele handlede om os. Jeg afbryder lige. Nu er der to, tre. Oh. Der er mange. Der kommer de små ender. Ej. Nå. Nej, det er fordi, den er hel. Nå ja. Den er to. Nej. What? Den er to. Så kommer der to ender. Så det vil sige... Tror jeg, det er en sort badeand, når det er nat? Gud! Jeg tror ikke. Nå, jeg skal nok korte af. Hun stod der og med, og så vendte hun sig om til vores larmende gruppe, og sagde, at nu skulle vi med at holde vores kæft, fordi hun stod og nød musikken. Og det havde ødelagt næsten hele hendes koncertoplevelse, den her. Ja, ved at, der forstår jeg godt. Men vi har jo betalt, eller vi fik det så gratis, men vi har jo i princippet, der er jo nogen, der har betalt lige så meget for os. Du bliver bare en større og større nar. Ja, der er jo nogen, der har betalt lige så meget for os, ja. For at komme ind til den her koncert, som hun har. Ja, ja. Så jeg kunne altså ikke se noget problem, så vi sagde jo bare, at lyd... Nu skal gå. Bare... Ja. Det går væk. Okay, ja, det er okay. Vi fire mod en. Ja, vi sagde pænt, at hun kunne bare rykke sig, fordi vi bliver altså ved med at stå og snakke her, ikke? Og så stod vi ellers og grinede, som så bare... Ja. Alle dem, der synes, hun skal gå og række hånden op. Ej, men jeg kunne godt se det sådan, da jeg vågnede op om morgenen, at det var måske et ringende tegl, hun har betalt ringende mange penge for at komme ind og høre os stå og snakke om pick og patter i baggrunden. Og så... Det er der sgu mange, der vil betale for. Ja. Hun vil ikke, men... Men er det rigtigt, det jeg vil frem til? Var det rigtigt og forkert af os at antage, at vi skulle stå der og snakke? Har vi ødelagt koncerter? Der synes jeg, morgen starter. Hvad siger du, fordi morgen? Så kan du nemlig ligge der i hælen på men det. Jeg ved godt, hvad jeg synes. Men jeg synes, at det er svært. Er det, fordi man selv gør det, eller man ikke gør det? Det vil jeg jo måske lige vente med. Men jeg synes, det er svært, fordi... Altså... Det er fandme også nede, hvis det er sådan en gravballstemning, ikke? Altså, jo. Og jeg vil sige, er det sådan noget intim noget? Jamen, de stod sådan her. Hvor stod vi er meget sådan... Så kunne jeg nok også godt tænke... gå lige hjem og høre med radioen stedet for. Ja. Du skal ikke stå og råbe her. Det kunne jeg godt. Ja. Men der, altså, nu har jeg har ikke været til så mange koncerter i Vega. Jeg har været til en med Suspekt. Der må man gerne... Der skal man råbe nærmest. Ja, der er helst råbe fise hele tiden. Nej, men det er jo det her med, hvilken situation er det også, tror jeg. Ikke? Altså, sidder du på en stol og skal lytte på et eller andet, så kan det godt være det her, man ikke skal sidde og sige, fise! Men altså... Jeg kan da godt lige sige, at jeg også kommer til at snakke nogle eller råbe. Ja. Men også det her med at sige, fedt! Det må man også godt, jo. Fedt lyd! Nå, men jeg synes, man skal have lov til at stå og tale ned, og igen, som du siger, morgen, feel the fucking moment. Der er altså også bare noget der, føl lige rummet. Og nu ved jeg godt, hvad Carl William er, hvad Suspekt er. Suspekt, de råber jo, lad mig høre sig røvhul! Og så råber alle røvhul, ikke? Og Carl William, han står jo deroppe og krænger sin sjæl ud. Og der vil jeg sige, hende der kvinde, du står nede ved barn. Så må du acceptere, at der er... Okay. Vi stod ikke ved barn. Vi stod måske 5 meter fra barn. Vi stod sådan... Okay, vi trækker mere med hinanden, Mark. Vi stod måske halv meter ude. Vi var faktisk ikke i Vega. Det er bare derhjemme. Nej, men det, jeg mener, er bare, hvis du står op omkring barn i hvert fald, hvis du står længere ned bag, og du står i de områder, hvor du godt kan se, hey, der hænger folk lige barn, og folk taler, og det opløser måske lidt med noget plads og sådan noget, så tænker jeg, der må du finde dig i, at der er noget småsnak. Men generelt, så
så vil jeg aldrig nogensinde synes, det er okay, at man går til koncert for at have en samtale, så man simpelthen er nødt til at overdøve musikken, så man kan høre, hvad hinanden siger. Så går man ikke til koncert. Men altså, det giver ingen mening. Og det er derfor, jeg spørger, altså, snakker vi festivaler eller koncerter? Ikke? Fordi jeg synes også, hvis man har betalt for at komme ind, ligesom at høre... En. Det har jeg glædet mig til i mange år. Ja. Så er der også noget andet. På en festival, der er folk bare sindssygt generelt. Enig, men igen, nede bag i en festival, eller ude i siderne, der er det jo der, folk går rundt. Og, så der kan man også få sin plads, men der vil folk så også bare snakke og lave nogle ting. Man er også idiot, hvis man stiller sig på tredje række og tænker, nå, hvad fanden er jeg? Ja, lige præcis. Hvordan går det med det? Det er jo sindssygt. Men hvornår er det okay at brokke sig, ikke? Og der tænker jeg, står du på tredje række, og er der nogen, der har den samtale med? Hvordan går det egentlig? Jeg har en der guitar for regnskab. Så må de gerne stå der. Ja, jeg synes måske godt, man må sige, hey. Der er en, der altid aldrig får plads på tredje række. Ja. Det? Jeg kan ikke jeg kan slet ikke holde ud. Altså personligt er jeg meget mere for, at der er lige nogen, der står og snakker. Og, ja, 100%. Men jeg synes, for os, der går helt op foran og gerne vil høre koncerten, der skal man måske lige se, hvad vil jeg investere selv for, når jeg skal herop. Men jeg vil også sige, man skal eddersprøjte med råbøjt. Når man står på tredje række. Enig. Hvis du skal overdøve musikken. Ja, ja. Jeg vil sige, det er flot, hvis du har klaret det. Ja. Ikke, at Carl William har sagt, nu får den tak med. Ja. Jeg tror i hvert fald godt, det kunne høres. Altså, det, jeg husker, så har jeg også meget højt, synes jeg ikke, det er okay. Nej, men det, altså, og jeg synes, jeg er helt enig, hvad du siger. Altså, Roskilde og festivaler, det er noget andet. Specielt folk, der køber billet. Så skal du, altså lige Vega, fordi der er en bar, der har det sådan lidt, jeg kunne godt forvente, at der er nogen, der lige står og, ja, som du siger, og det var meget fedt nummer, det er ligesom det der, hvornår var det der nummer, var fra? Ej, det var slet ikke, det var sådan noget netop med tog ned for regnskab, hun skulle du meget lægge, hun skulle det bare skal man holde sin kæft, det synes jeg. Men man skal i hvert fald være med at råbe det højere end musikken. Altså allerede, jeg synes, det er flot, hvis man kan gøre det. Eller også, man tænker det. Ja. Vi råbte også, hey. Jeg husker også, som om, at vi var jo ret fulde, så vi råbte også efter det imellem sangene. Og vi også det er der, hvor jeg så siger, nu skal vi passe på. Nej, vi skal passe på, for det er det, der er skidesjovt. Ja. Det er jo ligesom at stoppe i diskoteket, når musikken går, ikke? Ja, præcis. Og det er der, hvor så det kan sgu godt, det kan sgu give lidt til underholdning. Ja. Så det der, go, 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 jeg skal ud og skide! Og så synes jeg faktisk, det er okay. Så er det fint nok. Jeg synes, det er en svær balancegang. Det er det også. Ja. Jamen, til en teamkoncerter, hold kæft. Ja. Ja. Og som udgangspunkt, lad være med at prøve at overdøve musikken. Det må være, der reglen ligger. Det er det lidt lød, som om I følger lidt krænket over, at han overdøde jer. Så skruer han op. Vi var i hvert fald sådan, da vi gik ud, og så tænkte, hold kæft, for det egentlig for dårligt, ikke bare kunne stå og snakke. Og så blev der tysset på os, og der var så meget larm. Ja. Altså, så lever man også i sin egen lille boble, hva'? Jeg har ikke hørt det. Og så har jeg ikke engang betalt for det. Jeg har ikke engang betalt for det. Det kan du ikke engang bruge som argument. Nogen har betalt. Nu har jeg fået de her billetter, som nu har købt. Men det jeg var på arbejde. Det hedder vel situationsfornemmelse, gør det ikke det? Ja, jeg vil helt klart sige, at han har situationsfornemmelse. Men festivaler, synes jeg, er sådan lidt mere, fuck, er jo sindssygt. Klart. Klart, der kan du alligevel ikke snakke sammen på en Roskilde Festival, når du går ind i teltet, eller næsten i de der, i hvert fald ved hvid scene. Ja. Eller så har jeg det sådan, hvis du kan, go for it. Men der er du jo nødt til at stå ret langt fra, så der er du også indstillet på det. Nu var det bare lige for eksempel Vega, den var nok... Altså jeg synes helt klart, også bare Forum, hvis man står oppe, altså hvor, lige meget hvor man er, hvis man betaler for at gå til en koncert generelt, så synes jeg bare, at man skal, som den der brokker sig, også lige fornemme, hvor står jeg henne? Ja. Står jeg helt nede bag ved ølvognen? Eller skal man måske lige gå 10 meter længere frem, hvis jeg så gerne vil have den koncert? Ja, eller hvis altså, de står lyd, altså, ikke? Fortæller et eller andet, ikke? Jo. Altså, ja, den her sang er skrevet til min onkel, der hoppede ud fra en flyvemaskine uden faldskærm, men så er det også dumt, at stå og råbe, Bidja! Tuba! Tuba! Suspekt! Tuba! Der er det lidt igen. Ja. Nej, det er ikke fair. Ej, det er og det er helt okay, folk synes jeg på dig. Ja, lige præcis. Okay. Der blev du lige nedstemt. Jamen, jeg ved det godt. Eller i hvert fald, hvad du gjorde. Det kan godt være, du mener noget andet, jo. Du var fuld. Yeah. Jamen, jeg tænker, du var på arbejde. Jeg vil også bare sige, jeg var fuld jo. Jeg var fuld, og jeg var på arbejde. Jeg stod og mænglede. Ja. Men, hvad laver du her? Nå, du har fritid. Okay, det kan jeg godt se. Du har simpelthen betalt selv for den her. Hold kæft, du går, mand. Hold kæft, du betaler, når du har kommet til koncert, mand. Prøv at se den svans. Du skruer han kraftede mig op igen, mand. Nu. Ej, hvor er du klam. Hvor er du klam, du selv betaler for det her. Nå, prøv at vente. Jeg tror, vi har fået generelt feel the moment. Der er forskel på Roskilde, eller på festivaler og koncerter, man decideret går til. Men ellers så bare giv los. Hold da din kæft. Nej. Bliver vi lige muted os to? Ja, det her da. Vi skal bare give los. Jonas' shout-out. Nå, det var denne uges fuldstændig fantastiske... Shout-out. Ja, humoren, den er sådan lidt en til en her på øen. Så er vi tilbage, venner. Ja, jeg er vild med de jingler. De tager kejler hver gang. Jeg elsker det. Så fedt. Jamen, jeg er også stolt af dem.
Hvad hedder det? Vi skal i gang med det, som vi jo godt kan høre, hvad er. Det er dårlige selskab. Som altid. Fordi vi har en gæst med. Morten Bang. Jamen, jeg er vild med det. Og du har aldrig spillet det før. Nej. Har vi jo hørt. Ligesom Simon Steen spillede sidst, han har heller aldrig spillet før. Og i dag, fordi det er første gang, du spiller det, har vi faktisk tænkt, at vi tager den første udgave, der er blevet lavet. Ja. Junior-udgave. Junior-udgave. Kun vælge et kort mere. Ja. Og så fordi jeg sagde, at jeg var sådan halvordblændt, så tænkte jeg, det er en lang udsendelse der. Det er vi vant til her. Det er så godt. Det er så godt. Der er plads til alle i den her leg. Jamen, det er jeg glad for. Så jeg tænker faktisk, at i dag, jeg synes bare, vi skal gå i gang. Skal jeg lægge ud i det? Jeg lagde ud sidst, så nu synes jeg faktisk, Jonas han skal lægge ud. Ja, så kan jeg også se, hvad man gør, så jeg ikke læser i forkert rækkefølge. Ja, og reglen er jo, at som vi siger, det er jo spillet, hvor det ikke gør så meget tab. For det er lidt hyggeligt at tabe. Men det gælder om ikke at grine. Ja. Og så gælder det simpelthen for os, for dig hver især, at få hinanden til at grine. Lave det sjoveste. Nu går vi lige at snakke om det her med at være dårlige tabere og dårlige vinder. Åh nej. Bare sidder og kigger og stiger på dig nu og tænker, jeg skal ikke grine. jeg skal ikke synes, det er jeg skal ikke grine. Det er godt, hvad de siger, man gerne må tabe. Ja, no fucking way. Jamen, skal vi prøve at give det los? Ja, vi er vild med det. Når man siger nej til nordkoreansk magtudøvelse, siger man nej tak til livet. Det er okay. Ja, du griner. Ja, det er rigtigt. Den var eddermame underlig. Men det er, fordi, du plejer altid at pick up hatter. Han plejer altid at sådan noget. Det er lidt der, hvor jeg kommer ind. Jeg synes, det er meget sådan. Altså, nu har jeg selv læst på kortene. Ja. Og så kan jeg da godt se, at hvis en humorafstemning, der bliver jeg måske taget lidt et andet sted nu. Nej, men du har ikke hørt min nu. Det er dig. Er det mig nu? Skal vi ikke tage... Vil du lige have mig først? Nej, Morten kører. Det, for jeg har en kort ind. Men tag den. Okay. Spis alt, hvad du kan af sædrester. Kun 49,95. Jeg kan godt lide din måde at levere det på, på den der bodega-måde der. Det, spis af, hvad du kan. Spis af, hvad du kan. Et og dejligt tilbud, ja. Er lige med tom sædrester. Du er en af dem der med sæd, og det er bare godt lige at vide, at det er der, vi er. Og så har jeg jo en masse børn også. Ja, griner du? Nej, jeg griner. Du fik den? Jamen, det er godt. Alle griner. Jamen, det er godt. Alle griner. Okay, så griner jeg bare, fordi jeg synes, det var sjovt. Jamen, det er skide godt. Okay, du må ikke kigge på mine kort. Nej, det gør jeg da heller ikke. Jeg kan ikke læse det. Jeg kan jo ikke læse det. Jeg synes, det er fedt. Jeg har sådan et kort ad gangen. I sidder med sådan 7-8 stykker. Nej, jeg har også en kort en. Okay, er I klar til min? Vi er så klar. Er I klar? Det her, det bliver noget helt andet. Odense Sugebyder sommersæsonen. Velkommen med et bur med 18 millioner mennesker. Ej, det er sjovt. Jeg synes, det er sjovt. Det er jo sindssygt. Nej, det er ikke sjovt. Det er jo synd. Det var afrikansk. Jeg vil gerne se. Jeg grinte. Gjorde det? Ja, det gjorde. Hej, hvor er du god. Tak. Mm-hmm. Men det er fordi, jeg har det... Det er sådan en kamp. Jeg griner ikke. Men du siger noget, så griner jeg ikke. Ikke når det er dig. Fuck dig. Fuck, det er ikke sjovt, mand. Men det er bare... Jeg har det med... Nogle gange kan jeg godt lide, når det bliver underligt. Altså. Jamen, så har jeg nogle andre nogle også. Nå, okay. Det er godt. Fordi jeg lige har sagt, at jeg synes, det var ondt. Ja, præcis. Ej, det er ikke sjovt. Det er bare ondt. Det er ikke bare sjovt, det er også sandt. Skal man gemme den bedste til sidst? Mm. Jamen, det er sådan lidt... jeg plejer at sige midt i, men... Det kommer på, hvor meget jeg er bagud. Så skal jeg lige... Ja, så må du lige... dit game op, ja. Okay. Klar. Min frækkeste fantasi... Nej, sorry. Der var igen, det er så godt. I min frækkeste fantasi bliver jeg taget hårdt på en seng af en mødergruppe... med... Jeg vidste, der er mere. En mongol på en trampolin. Nej, det er mens jeg ser på handicappet på tv. Okay, hvor er den også bare lang? Kender du det? Jeg sidder og kigger i de der kort inden, så tænker jeg, det kan man altså ikke sige, når det bliver spillet. Det skal man. Giv den gas. Hold op. Okay. I er sindssygt. Hvem grinede I? Det gjorde jeg. Jeg mig og Morten, vi grinede. Men det er et sindssygt spil. Det er et fucked up spil. Fuldstændig. Jeg er helt enig. Det er jo ikke sådan et... Altså, jeg tænkte, ej, det kan da godt købe. Så skal vi spille det lørdag aften. Ja, nej. Så, ja, jeg har spillet i juleaften med mine fætter, der var 17. Men, så du har lige nogle hår endnu. Min dreng er 7. Nej. Ja. Det bliver også mærkeligt at komme hjem til sin mor, ikke? Mor, jeg skal gerne spille her. Far, der har vist mig det. Nå. Ja, vi er klar. Det her, det bliver godt. Okay, jeg glæder mig. For hver kildevand, du køber i den her måned, så donerer vi buttplugs og analkugler til børnene i Afrika. Den var god! Jeg kunne virkelig se skiltet for mig, hvor det står nede i Bilka eller noget. Og det er jo ikke, fordi vi skal snakke om min barndom eller noget, men kan I huske dengang, og det er faktisk ikke engang kun dengang, kan I huske, når man kunne i mandelgave eller julegave give sådan noget?
Altså buttplugs og cola? Nej, ikke. Analkugler. Analkugler, undskyld. Nej. Cola. Men så kunne man give en ged. Nå, ja, det fik jeg jo. Nej. Og jeg er jo ikke en ged. Jeg fik 200 kondomer til Tanzania og et kursus i, hvordan de brugte dem. Wow, hvor gammel var du der? Jeg ved ikke, 14 eller... Nej, jeg fik sgu også øl. Jeg var vel 16-17 år. Ej, hvor kedeligt. Det er så, man får, når man er 70. Og kender du det? Det er en af min familie, som altid giver gode gaver. Ej, så det var den der gave, man havde kommet. Ja. Wow. Nu kommer de der. Den der tusbase der. Præcis. Ja. Og så i år, eller sidste år, var det sådan, at jeg har skabt dem. Alle ved det. Alle, der kender mig, juleaften, får lige den her historie. Ja, bare lige se ved. Lige inden jeg købte gaver. Gør det. Ja. Så i år, der vandt jeg først en skolebænk i den ene mandelgave. Nej. Og kender det, jeg fik jo ikke mandel. Jeg er jo typen, igen, dårlig taber. Ja. Jeg æder til, altså, den kan jeg. Ja, og dem, der gemmer mandel, er resten. Ja, okay, ja. Og jeg får den, så spytter jeg den ordentligt, fordi det er slut. Slut, det vil jeg ikke spise med. Der er ikke noget spise risalemang, fordi bare sådan, pff, nej, det er en konkurrence. Og det er også det. Du er færdig. Det er en konkurrence. Ja, ja. Lad være med at sidde og spise til brækker. Jeg har fået den. Men det kunne sige dig, og derfor bliver du pisse sur, hvis nogen ikke gør det mod dig. Ja, fordi jeg havde så ikke fået den i år. Nej, præcis. Så de andre var meget sådan, ej, du har virkelig spist meget. Du får den. Og jeg sidder nærmest med tår i øjnene, ikke? Ej. Jeg synes, nej. Jeg har så spist så meget. Nå. Og så får jeg en skolebænk. Nej. En skolebænk. Og kraftedme, mine forældre er skilt, så skal jeg holde igen. Så står de ude, for jeg fortæller det jo selvfølgelig, ja, ja, det til næste jul. Ja. Og hvad sker der så? Så står de ude i køkkenet og lægger planer for, hvordan jeg får manden, og hvad vinder jeg så? En eller anden fucking dort ned i Afrika igen, ikke? Er det rigtigt? Og der er noget galt med det. Du kan ikke engang til noget at prøve din skolebænk. Nå, jo, prøv, jeg vil gerne give noget til Afrika. Det er ikke det. Jeg vil bare gerne selv være med til at vælge det. Ja, ja, præcis. Yep. Jeg synes ikke, de skal have gæde, jeg synes, de skal have høner. Ja. Eller, ja. Fodbold, eller en PlayStation. Så vil jeg gerne. Bare sende til sådan et sted, der ikke har strøm overhovedet. Bare PlayStation. Hvis du vil give den gave, så gør det selv. Ja. Skal jeg ikke sætte mit navn på? Hvorfor skal jeg tvinges til at donere noget, jeg ikke gider donere? Så hvis jeg for eksempel kunne give... Ja. Det kunne jeg overveje. Det havde været pris på. Og hvis jeg har fået det gave, så kunne... Nej, det siger jeg ikke noget. Så får jeg det, så det skal jeg ikke. Nå, undskyld. Så, okay, det jeg er glad for, at vi lige ved det. Hvis vi skal give dig en gave, så ved vi, at vi ikke skal give dig. Nå, ja, så skal vi lige... Nå, ja, det skal vi lige. Ja, men så vil jeg ændre det. Ja. Hvad hedder det? Yes, er jeg klar til den her? Ja. Patricia tabte 12 kilo på 12 uger. Prøv selv en lang og smertefuld død, og se om det virker. Ej, man, det er sygt at skrive et spil. Jeg spillede det med min fætter på 17 år. Fuck, hvor er det sjovt. Det er godt. Ja, den var god. Den var god. Ja, den kunne vi ikke. Jeg kunne godt se det for mig, det der med den vildeste slankekur. Ja. Dø! Du har jo lige været man på det, hvor tænker, du var ved at dø. Man sidder og tænker, ja, du har på, hvad er det? Huskur? Ja, nej, og på en yoghurtkur-agtig. Og det var sådan med, den første uge, der skulle kun spise yoghurt. Og anden uge, så var det sådan noget andet, men det var en meget, meget rough kur. Og du var ved at dø? Jeg har en ven, der har prøvet den i 3 uger, det virkede. 3 dage for mig, så går jeg på Randersgade, så er jeg bare ved at blive svin. Altså, jeg er ved at vælte om midt på gaden. Jeg når... Og det der igen tilbage til alt andet. Men han er nu lidt dejligt. Ja. Altså, ja, nu, det er ikke værsk, hvis du vil det. Ja, men det er ikke... Så kan det godt være, at det ikke besvinder, når du trykker lidt i stedet for. Ja. Så må du sgu holde. Altså, hold nu op. Ja, spis kød, indtil det stikker. Okay. Spis kød, til det stikker, som man siger. Og i optagende stund, så er det jo valg i morgen. Nå ja. Og der er den bedste undskyldning for at tage flæsk. Valgflæsk. Åh, oh, valgflæsk. Nej, det bliver godt. Okay. Jeg skal jo brevstemme. Du stemmer ikke, eller hvad? Jo, men jeg skal brevstemme. Jeg er jo Nå, jeg har allerede brevstemt, faktisk. Jeg har allerede stemt. Jeg har det travlt. Men du har det travlt, er du sindssyg. Du kan jo ikke nå det, jo. Jo. Ja, det er, fordi jeg skulle vente 2,5 timer. Jeg prøvede 3 gange. Hvornår til Europaparlamentet. Jamen, du kan brevstemme i dag. Jamen, hvornår åbner valgstederne i morgen? Det åbner vi klokken 9 eller sådan noget. Ja. Er det ikke helt langt? Ja, nogle steder åbner vi klokken 8. Det er noget pis. Nå, det finder jeg ud af. Prøv, ellers går det sgu nok. Nej, jeg stemmer. Ja, det er godt. Optaget, du stemmer. Jeg tog til Nyborg for at stemme. For at stemme? Jeg skulle alligevel til Tyskland, så jeg skulle brevstemme, fordi det var om fredagen. Og jeg prøver torsdag og fredag. Der var kø på 2,5 timer. Jeg prøver både okay, en cliffhanger. Ja. Ja, jeg skulle vente 2,5 timer for at stemme. Og bare til, okay, hvor du stemte den? Jamen, hvor meget kø er der? I København ville jeg brevstemme. Jamen... Både i Nordvest ventede, og på Østerbro. Men du ventede, fordi du holdt i trafikkø? Nej. Nå. Jeg ventede. Jeg tog det ikke. Jeg kunne se, hvor en af mine veninder stemte, hvor jeg stod i kø, og jeg hoppede ud af køen. Hun sagde, at det gik 2,5 timer, før det blev hendes tur. Og der var 114 mennesker i kø foran mig på borgerservice. Og så prøvede jeg også på Østerbro det samme. Der var kø helt vejen ud på gaden af biblioteket, hvor man kunne brevstemme. Så tænker jeg, jeg når ikke at stemme. Men hey, jeg kører til Hamborg, og det var det, der var meningen, vi skulle køre derhen. Der kommer jeg forbi alle mulige byer i Danmark. Så ringer jeg lige til Nyborg. Hallo, hvad er ventetiden der? Kvarter 20 minutter. Så til Nyborg, det tog 20 minutter, så havde jeg stemt. Det er så meget federe at stemme derovre.
Jeg synes, det er stærkt. Det er det hele værd. Faktisk, ja, ved du hvad, der er sgu kø. Jeg kører lige til Odense. No shit. Hvis du tager ud til Næstveds rådhus, hvor langt er der til Næstved? Hvad tager det? 45 minutter at køre derhen? 45 minutter hjem igen? Halvanden time? Det er en time hurtigere at tage til Næstved. Lad os sige det så. En halv time hurtigere, hvis du tager til Næstved. Men så er der også noget galt et eller andet sted, ikke? Altså, det var meget dårligt koordineret, de der brevstemmesteder. Men det skal du lige vide, hvis du er brevstemme. Jamen, det skal jeg jo. Tag lidt ud af byen. Fordi, jeg kører direkte til Nyborg, efter vi er fucking færdige. Du tager til Nyborg med det samme. Jamen, det er noget med herinde i København, der er hjemmevand, der står for det, ikke? Nej, det er borgerservice. Yeah. Det er Jacob Gjelberg. Så skal du stemme! Hvad vælger du? Sæt i gang! Stop! Ja. Så er det Jonas okay. til at læse okay, kort. Det er min sidste. Ja. Okay. Ej, jeg glæder os. Jeg kan se, der er to kort. Skat, hvorfor har du søgt efter voldtægtsmænd og et barns uskyld på Google? Nej. Det er for meget. Det er jo ikke sjovt. Jo, altså, du det er griner jo. For meget. Var det, fordi I ikke forstod den? Nej, altså, jeg håbede... Skat, hvorfor har du søgt på voldtægtsmænd og et barns uskyld på Google? Jamen, jeg forstår godt nu. Men hvorfor er der ingen, der griner? Jeg har flad grin. Det var ikke så sjovt. Nej, okay. Det var den bedste til sidst. Det er simpelthen, fordi det er en konkurrence, Jonas. Det er bare sjovt, men jeg vil ikke give dig... Jeg har en kort ind igen. Jeg er lidt i tvivl. Er det det? Ja. Når det står store bogstaver, skal man så sige det højere. Ja, du må gerne råbe. Ja. Til salg! Kun brugt få gange. 52 kroner. Nej. Tag det igen. Til salg! Festivalsfisse. Kun brugt få gange. 53 kroner. Jeg griner faktisk på den. Men det er fordi, jeg læste forkert. Festivalsfisse. 53, og den kun brugt få gange. Jonas griner også. Nej, jeg gjorde. Ja, du gjorde. Jeg kunne høre det side. Hvad hedder det? Er I klar? Det her, det er min sidste. Den er fed nok. Okay. Susanne Bjerrehus' nye bog kredser om problematikken ved at sutte for meget pik og har arbejdstitlen Svenskere. Du er god i dag. Yes! Det kan du altså. Mit game er blevet steppet op. Du gør dig klar. Men han tabte sidste gang. Nej. Det gjorde jeg sgu ikke. Jo, du gjorde. Nå, det er fordi, jeg griner rigtig meget. Du skal lige tale ind i mikrofonen. Ja, men det gør jeg også. Det er mig, der er lydmand. Jeg ved, hvad man gør. Jeg skulle lige rette. Prøv at høre her. Jonas, du grinede 5 gange. Malte, jeg grinede 5 gange. Morten, du grinede kun 4. Du har vundet. Er det rigtigt? Ja, du har vundet! Og du har vundet en udgave af Det Dårlige Selskab. Den grønne udgave. Til at tage med hjem til børnene! Ja! Yes! Ja! Var det fedt! Og kære venner, det her det var en fantastisk omgang af Det Dårlige Selskab! Yay! Ja, humoren den er sådan lidt en til en her. Hold nu kæft. For var det fantastisk! Det var da helt vildt! Jeg kan slet ikke glemme, at han har siddet og gemt det grin, mens vi har siddet og spillet det spil. Så lige så har han bare muligheden. Så kommer det helt ud. Han har gemt det. Og der vil jeg sige... Det er din teknik. Den koncert. Hvis du har gjort det, jeg er blevet rastet. Jeg er blevet rastet. Er du så holdt din kæft? Hey, Carl Vilje! Fisser! Det der røde hår der, det skal bare... Kan vide, om det også ser sådan ud for nede? Nå. Kære venner, vi er ved at være nået til vej inde. Og Malle, vil du sige noget? Nej, det vil du ikke. Morten, vil du sige noget? Nej, det vil du ikke. Jeg vil simpelthen slutte af med at sige, at vi er super glade for, at I har lyttet med i dag. Ja. Og til de af jer, der simpelthen ikke kan få nok af at se os eller høre os, så kan I gå ind på Instagram, Facebook, YouTube og IGTV og alle mulige andre steder på nettet. Ja, og Malte ordner min telefon igen, hvad vil jeg sige? Det er fucking... Ja, du siger det, jeg siger. Jeg har ikke fået nok af os. Vil I høre mere af os? Man kan jo kraftedeme ikke høre, hvad du siger, mand. Nej. Hvis I vil se, hvad vi sidder og laver, og hvis I vil se det her fantastiske Samsung-TV, vi har fået lov til at låne af Samsung, og en fantastisk Samsung-mand, der hedder Morten. Samsung-manden, så Morten Bang. Så har vi også fået lov at låne. Hvis vi også har fået lov til at låne i et halvt år. Vi sender ham tilbage. Så, han vil i hvert fald sidde her sådan i diskret i hjørnet ved hver optagelse nu det næste stykke tid. Og følge med. Og følge med. Og kigge og lære. Ja, bare kigge og lære. Ret mikrofoner. Ja, præcis. I skal gå ind på alle vores andre kanaler, det vil vi sætte stor pris på. Og hvis I synes, det her er så fantastisk, så ja, vi tjener stadig penge på det her. Og ja, vi bruger ekstremt lang tid på det. Og ja, du kan gå ind på tier.dk og donere et helt valgfrit beløb til os. Gerne 5.000. Ja. Det er enten ikke noget eller 5.000. Nej, det er løgn. Det er løgn. Og så det aller sidste, det er, du kan også bare gå ind på iTunes. Der ikke vil betale nogen penge, der er pissen af. Og det gør ikke noget, fordi det er vi også. Gå ind og giv os 5 stjerner, men hvis du giver os mindre, så lad være. Ja, 4 også okay, så ser det mere ægte ud. Så ser det mere sådan trustworthy ud. Så vil jeg gerne ude, at det bliver din rant ud i luften, bare lige hurtigt sige ordentligt.
Tak til Morten, fordi du kom. Ja, tak fordi jeg klemte jer. Det har været, altså, det har virkelig været sjovt. Det, jamen, det har været så hyggeligt. Det har det. Og tusind tak for skærmen. QLED 9. Fuck, hvor er den vild. Ja. Velbekomme. Vi kommer til at bruge den rigtig, rigtig meget fremover. Det bliver godt. Det har været en fornøjelse. Det har det i hvert fald. Skal vi bare vinke ud til kameraerne, som vi plejer at sige? Ja, men vi skal jo lige holde en lille cliffhanger. Åh, ja. Du her bagefter, drengene, Frank som Gore. Ikke er mig, de skal sidde og spille FIFA her bagefter. Og det er rigtigt. Det skal jeg ikke. Morten og jeg skal spille FIFA på den nye skærm. Og der kommer en lille video. Vi glæder os. Til jer, der ser med på videodelen på YouTube yes. og på IGTV, kommer der et lille udvalg af, hvordan Morten han bliver høvlet og smadret af ja. Malte. Ja, det er ikke sikkert. Og hvordan en dårlig taber virkelig ser ud. Ja, det bliver mig. Jeg får skærmen med hjem. Det er mig. Jeg kan ikke godt sige så meget. Vi spiller om skærmen. Så har jeg en grund til at tabe. Så det er også godt for mig jo. Så nej, kan jeg sige, så gælder det ikke endnu. Det var fordi, jeg ville beholde skærmen. Så gælder det ikke endnu. Nej, det bliver skide godt. Det gør det i hvert fald. Fantastisk. Vi går i gang med at spille noget FIFA. Og ja, den fortsætter jo bare på YouTube-delen. Og, kan I have det jer, fantastisk derude? Ja, til jer, der hører med. Ha' det godt. Ha' det dejligt. Vink. Hej. Hej. Spil, spil. God eftermiddag og rigtig hjertelig velkommen til... Tag den nu op til mikrofonen. Sorry. God eftermiddag og rigtig hjertelig velkommen til. I dag er det Malte og Morten, der skal spille noget FIFA. Og jeg er simpelthen så heldig, jeg er blevet medkommentator. Mit navn er Jonas, og rigtig hjertelig velkommen til. Ja, okay, og det var den intro. Hvad hedder det? Hvor er egentlig min øl henne? Den ved jeg ikke, den står her, du har gemt den herovre. Nu skal jeg høre her. Vi spiller, mig og Morten, vi har besluttet. Vi har, man kan trykke firkant. Hvis man ikke ved, hvorfor den hold, man skal have, så kan man altid trykke firkant. Firkant er tilfældig, random, som computeren. Den egentlig vælger. Fordi jeg håber på, at jeg får et mega godt hold. Du får ja, et dårligt hold. Det er faktisk det, og hvis det er noget andet, så... Ja, vi ser, hvad det bliver til. Men, ja. Men vi har i hvert fald... Tre forsøg på land. Tre forsøg på land. Og tre forsøg på klub i den bedste liga. Så, og fordi vi går automatisk op til den bedste liga. Ja. Yes. Og Morten, hvad har du valgt? Jamen, jeg har ikke valgt noget nu. Vi trykker på samme tid. En, to, tre, nu. Sverige. England. Du trykker sgu en firkant, mand. Jeg bliver så meget. Det er også... Den Tyrkiet. Er Italien. Oh, sådan der. Stærkt. Okay. Hvad hedder det, den der? Ja, det yes. siger jeg. Yes. Så har vi tre forsøg. Ja. Og man... Hvis, altså, hvis vi tager et forsøg, det er godt, så vælger man. Ja, ja, det og er sådan. Fint. Nej, det må man ikke. Alright. Okay, 3, 2, 1, go. Jeg så har Milan. Det er fint. Ej, Fulham, det gider jeg ikke. Det er fint. Men hvad er det, I laver nu? Det er fordi, så vælger den selv hold. Ja. Nå. Okay, jeg trykker en gang. Så kan det risikere, at der er en, der får et godt hold, og en, der får et dårligt hold. Ja. Nå. Men jeg er i Premier League, og jeg har faktisk fået det dårligste hold i Premier League. Ja, nu har du... Så vælg til! Så er det sidste forsøg. Fulham. Igen! Perfekt. Hvordan kan jeg gå tilbage til Fulham? Så gør det! Fedt. Hvordan kan den sige Fulham, Southampton, Fulham? Ja. Sådan er det, når man snyder med landet. Altså, er der andre? Nej, okay, de er der. Lad os bare lige sige, der var andre. Det kunne være, der var noget galt. Bliver de optaget det her, så vi er ved med snyd? Ej, du spiller du med kode. Du må gerne vælge trøje. Så vil jeg gerne den her. Den er fed, den her. Så spiller jeg hvid. Ej, hvor er det grimt, mand. Fuck, hvor er det snyd. Og nu får Fulham. Vi, altså... Nu får du... Altså, du plejer at spille på et andet tv. Vi behøver ikke sige, hvad det er. Det er rigtigt. Nu bliver det vildt. Nu bliver det crazy. Vi kan... Det her, det er the gamer screen at all. Ah, men det altså, bliver så sygt fedt. Og det er jo den primære grund til, at vi har den her. Ja, og det fede er faktisk, at den går også selv lige i spiltilstand, så den lige optimerer i forhold det der, til det gaming. Ja, så når nu far har købt et rigtig dyrt fjernsyn, og den bumser teenager med Astralis kasket, og jeg ved ikke, hvad han kommer ned for at skal spille, så virker skærmen også den til at finde. Det er meget godt. Man kan jo så egentlig lidt sige det her, det er jo den perfekte fars dagsgave at give. Ja, det kan man sige. Det her, når den her er blevet optaget, så kommer det forhåbentlig ud et par dage efter fars dag. Og du har højst sandsynligt, ligesom jeg, okay. ikke fået en værdig fars dagsgave. Derfor har jeg allerede givet mig, i hvert fald for mit vedkommende, min fars dagsgave, som er en drone. Og jeg synes, det her det er også en potentiel... De har syge spillere på det her hold! Men det fede er jo faktisk også, at nu sidder vi lige og kigger på... Toppen på dem, ikke? Hjerne, det her. Hvis nu man i fars dagsgave kun lige vil bruge 5.000, så får man jo lidt samme funktioner i forhold til gaming, ikke? Jeg synes, det fede faktisk er nu, at du sidder og indstiller alt muligt mærkeligt. Og jeg sidder og sætter... Det må man godt. Jeg sidder bare og sætter god Jeg aner ikke, opstilling. Om jeg har på mit hold. Jeg spiller med det. Du har Milan, du gør, jeg du synes ved. Måske egentlig bare, du skulle hoppe ind med træneren har sagt, det er det her, vi gør. Jeg er klar nu. Så, så trykker vi. Så kører vi. Spilkamp. Vi spiller på du og du på hjemmebane, skal vi lige huske. Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. San Siro. Verdens stejligste stadion, kan jeg fortælle dig. Hvad er det, I laver nu? Det er sådan noget, man lige skal have. Ej. Løs. Nå, det er hvem, der skal starte, eller hvad? Og inden vi starter, så er det også vigtigt at sige, at jeg har aldrig spillet FIFA 19.
Præcis, og det er det samme som mig. Jeg har heller aldrig spillet det. Malte er jo det, vi kalder superbror på FIFA 19. Men hvad er det, I laver? Spiller I nu? Nej, nej, vi gør. Nu går kampen i gang. Og Jonas har aldrig set et FIFA-spil før. Nej, jeg tror, jeg har aldrig set fodbold før. Nej, men jeg kommenterer simpelthen. Nu kommer der nogle mænd i røde trøjer og hvide trøjer ind. Der er ikke nogen i røde trøjer, der er dommeren. Der er dommeren. Jeg elsker dig. Prøv at se her, hvordan du bare allerede starter. Jeg er fucking bange. Jeg er fucking nervøs. Du skal ikke være bange. Du må ikke takle i affæld. Jeg er fucking nervøs. Hvem er det, der er blå? Jeg er blå. Nej, okay. Nej, altså over hovedet eller tøjerne? Trøjerne. Hey. Det er mig. Jeg er blå, tror jeg. Okay. Så sideskifter vi. Kom. Nå, der er hvide spillere, og så er der blå spillere, og de spiller med bold til hinanden. Der er hvide og sorte spillere. Der var ikke også blå spillere. Nu spiller de hvide til de andre hvide. Det er ikke så Guardian, som det gælder ikke til fodbold. Den er god, den der. Nej, nej, nej. Prøv at se, hvordan han er allerede inde. Og der er nogle streger på... Nej! Sindssygt, for satan! Nej, den skal være der. Der var næsten mål, men det var der så ikke alligevel. Du må ikke drible. Se, at der er især de mørke spillere på... Ej. Spiller rigtig godt. Oj! Jeg trykker kryds, mand! Hold kæft, jeg bliver så sur, ikke? Jeg kan blive så fucking sur. Hups! Ej, var det dårligt. Kontra! Hups! Nej, du lopper den, dit sindssyge menneske. Det var da for sygt, det der. Altså, men jeg har jo også fået ham. Altså, jeg kan jo ikke... Nej. Alt det der med, jeg er også... Det er jo synd for mig, jo. Tror nok, det hold, du har fået, det er rigtig godt. Du har spillet FIFA så mange gange. Du kan ikke du laver alt for... Se det her, du laver de rigtige træk og sådan noget. Du har totalt godt styr på det. Hvad betyder plusset ned på den der... Nej, hvor er det tæt på? Han er for vild. Han er fucking... Han er dyr. Der er sådan en plus nede på den der firkant der. Hvad betyder det? Et plus nede på firkanten? Ja, hvor bolden er. Jeg forstår, hvad du snakker om. Kom op. Jeg forstår ikke, hvad han snakker om. Ej, valoren, tak. Er der nogen af jer, der spiller rigtig fodbold, andet end på FIFA? Nej, jeg har gjort. Men så... Ej, hvor er det dårligt. Jeg har spillet meget indendørs fodbold. Okay. Det er for altså det, man kalder for futsal. Ja, hvad er det? Så man, er det også... Nej, der er jo sej. Det er stor! Ej! Første mål til Fulham! Og det er Malte. Han danser. Jeg har trykket videre. Altså, jeg er ikke sådan en, der nyder min egen mål. Prøv at høre det ondskabsfulde grin. Nej. Prøv at du var lige ved at score før. Du kommer til at komme op i mål lige om lidt. Hallo. Du laver stadig tiki-taka-fodbold, eller hvad det hedder. Jeg kan jo ikke finde ud af det. Hvor mange mål skal man have, før det slutter? Vi spiller 2x45. Nej, må du holde op. Der er ikke mange mål, Jonas. Hvor mange? Den, der har flest mål, altså. Den har 3 målvinder. Hvilket handicap skal man have for at skyde med bolden? Man skal have handicap -4. Hvad er det, jeg kan godt mærke, jeg begynder at forstå, hvorfor de der YouTubere, de ævler så meget, når de spiller, fordi man sidder bare og fyrer alt muligt lort af. Jamen, det er jo rigtig godt. Ej, hvor er der frispark eller et eller andet offside eller obstruction. Hvor lang tid skal vi spille? 2x45. Altså, ikke rigtig 45 minutter. Nej, okay. 2x simuleret 45 minutter. Nå, er tiden er deroppe. Det er sgu da smart. Ej, du har så læst, mand. Hold nu op, prøv da. Hvorfor er så mange spillere dernede, hallo? Han sagde ikke blæst, han sagde læst. Nå, okay. Det var ikke til dig, Muse. Nå, fint nok, sorry. Jeg skulle lige til at sige, prøv lige at holde op. Nej, kom nu. Der tager du benet på mig. Du flækker mig jo fuldstændig. Fandt mig. Hvad fanden sker der? Der er ryn løvende der. Kan du få det kort ned? Han er jo også sur. Gud, 2020. Nå, nu får vi jo svar på, hvor tit Malte har spillet FIFA, fordi nu er der frispark. Og hvis man kan score på frispark, så spiller man rigtig, rigtig meget FIFA. Hvem skal jeg vælge her? Den er altså spændende nok. Vi finder også ud af, at Morten faktisk er en dårlig taber. Jeg er en vildt dårlig taber. Har du ødelagt noget engang, hvor du har tabt? Jeg har været så meget kommer tæt målet. På. Babs! Ej, var det dårligt. Jeg har været meget tæt på, men det er fordi, jeg ved, at hvis jeg ødelægger det, så skal jeg selv købe noget nyt. Jeg smadrer jo min Sony-fladskærm, kan du så være glad for, det var, med at tyre mit stik ned i jorden, som så bouncer op i skærmen og flækker hele lortet. Og det var FIFA. Okay. Det var faktisk her for nylig. Så du har ødelagt din Sony nu? Ja, men det var fordi, jeg vidste, at jeg skulle have Samsung, jo. Og jeg var lige glad. Så købte jeg så et Sony igen. Det er altså ked af. Det er altså ikke okay, det er altså ked af. Jeg skal nok købe Samsung næste gang. Men som jeg sagde også i introen, altså det er jo det her med, at... Det er jo ikke sådan, det er jo god service at vide, hvad man kan få. Og ja, så hvis man bare vil købe noget andet, så må man jo gøre det. Mener du, man er uviden, hvis man køber andet end et Samsung? Det er man ikke. Nej. Det er man ikke. Der er nogle ting, som folk går mere op i, men... Så. Altså, jeg går op i dårlig kvalitet, og det derfor er jeg meget glad for alle andre fjernsyn. Der er straffe! Nej, det er helt rent. Der må der være var på. Er der ikke var i det her? Stopper du med det der? Nej. Der er satan, der er rødt kort. Det er bold imellem. Der er eddermame rødt kort. Ren bold imellem. Ej, var han offside ham der hele tiden? Det er jo, overhovedet altså, ikke. Har du slået dommeren fra, eller hvad? Ja. Gør du ikke også altid det, eller hvad?
Kan man det? Kan man godt sætte dig dommer? Åh, oh, hvor er det sødt! Hvor du tisser på mig, mand. Jeg samler lige min shorts op. Ej, det sker ikke, han banker den ind. Er der nogen, der har fået et par hvide shorts ind på vinden her? Fordi jeg blev da godt nok lige... Der fik jeg lige... Det var flot og irriterende, jeg så tæsker den op i overlæggeren. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke lave finter og sådan noget. Det kan jeg. Jeg kan den. Altså, jeg kan ikke spille forsvar. Det er kæmpe. Fandme. Jeg er god til toplayer. Jamen, det er også pisse... Oj! Oj, han får den med. Hvordan kan det lade sig gøre? Og som bannerreklamer rundt om kring spillet, der er der FIFA 19-reklamer og e-sports. Jeg får ikke noget ind. Min keeper, han skal søge det her, og han skal smøre på de der handsker, eller hvad? Han skal det er også fordi, du har... hvem har Milan over? Ja, du aner ikke, det er Milan. Det er jo krævet deres alder. Jamen, den de var gode her i 1980. Ej! Det var det kedeligt. Hvad er der skide havet, mand? Ej, hvor er det kedeligt mål. Den er jeg med på, det er kedeligt mål. Det er kedeligt mål. Det er ikke sjovt at få det mål. Nej. Det, jeg synes bare, at vi skal komme hurtigt videre. Babel, mand. Gammel Liverpool. Jeg synes, vi skal klippe det her ud og lave en ny bagefter. Ja, det synes jeg også. Hvor jeg vinder. Det kan du sagtens. Du kan sagtens komme til at vinde det her. Det er også fordi, jeg skal sidde og forklare om, hvor god skærmen er til gaming og sådan noget. Det, der sker nu, det er jo, at skærmen... Jeg hører en violin, og simpelthen bare en, der begynder at pive, mens violinen hører. Hvis man kigger på bare bevægelserne, bevægelserne i skærmen, altså det er jo aldrig set. Det er helt sygt. Der er så fucking mange hertz. Hej, det er jo faktisk ikke det. Det er jo game mode, der ligesom går ind. Nå ja, det er det. Der vil jeg sige, at jeg må lade være med at sidde og koncentrere mig om sådan noget, fordi jeg kan ikke... Men Morten, du har simpelthen fortalt om det så mange gange til omkring en milliard mennesker. Ja. Og så kan du ikke sidde og spille fodbold, mens du sidder nærmest og siger... Nu kan jeg godt, så kan jeg bare koncentrere mig. Og så er det jo det her med, at de er jo mange flere spillere, end jeg kan se. Det var dårligt valg. Det var dårligt valg. Hvorfor er han så langsom, nummer 10? Jamen, hvorfor er mine så? Altså, hvis man har nummer 10, så skal man løbe hurtigere. Jeg har fået ham. Du skal simpelthen bare stoppe. Altså, nu er det jo ikke, fordi Milan er et prangende hold med, er det det? Nej, det er det ikke. Men statsmæssigt på FIFA, så går det rimelig godt, vil jeg sige. Du hiver altså i tøjet, jeg synes, det er tavligt. Jamen, jeg kan ikke gøre for det. Det er de Premier League-spillere, det er noget, det er ikke noget, jeg styrer jo. Altså, jeg synes, de hvide spillere ligger tit nede på jorden, uden at der er nogen i nærheden af dem. Er det meningen, Morten? Det hedder en glidende takling, Jonas. Okay. Ej, så piller han den ud, mand. Vores. Fuck, hvor er det sygt. Er du blind? Hallo? Var? Ej, det kunne ej så der. Popper han den igennem der. Nej. Okay, hvorfor tog han den derned? Det ved jeg ikke. Han er en idiot. Ja, det er åbenbart. Åh, væk med lortet! Nu spørger jeg dumt, er der var i det her? Nej, det kommer der nok først. Det kommer der først i 20. Det er en god bold, den der. Han er ude til den. Bum, man. Helt sikkert. Ej. Fuldstændig sikkert, ikke? Jeg kan godt forstå, at de kigger ned i jorden med den måde, de spiller på. Det er fedt at give spillerne skylden, som man selv styrer. Ej, hvad laver jeg? Det var dårlig spænding. Det var ikke mig, det der. Omklædning, mand. Jamen, hvad altså for helvede? Nej, hvad laver det der? Hvad var det? Hvad var det der? Stop, så stopper I kraftede med. Hey, oj. Hep, op, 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 op. Skal vi prøve at flyte nogle af de frispark der? Jeg har aldrig følt mig som... Altså, jeg har aldrig haft det så ubehageligt, som jeg har lige nu. Øj, hvor det irriterende, at jeg ikke får den igennem første gang, mand. Hallo? Man kan godt mærke, når der sker noget spændende i spillet. Det er virkelig svært, det nye her, hva'? Ja, det er faktisk svært. Det vil jeg sige. Jeg plejer at spille FIFA 96. Det er altså lidt nemmere. Nå, dengang man stod på piltasterne, hvor man ikke skulle bruge analogen. Man kunne spille indendørs, og man kunne skrue fra midten. Det er gode tider. Ja, du kunne filme. Du kunne filme i 99, kan jeg i hvert fald huske. Jeg tror også, du kunne i 98. Så lagde de sig sådan ned på banen. Nu, mens I sidder og spiller her den sidste kamp, så vil jeg faktisk komme med nogle VM-facts. Vidste I, at hver gang der er VM i Danmark... Eller hver gang der er VM i Danmark, hvert så år, der er aldrig... hvert år, den periode, hvor der har været VM, og især hvis det går godt for Danmark, så kommer der babyboom. Der bliver statistisk set født flere babyer i Danmark. Grineren? Kan relatere til VM. Det vil sige, at der er mænd, der har drukket for mange øl, og gerne vil gøre godt for at have set fodbold. Men var det ikke også... Perfekt. Cola lavede på et tidspunkt sådan en... med at du må få, hvis du er født... Og det er jo irriterende, for jeg er født i 92. Men hvis du er født 9 måneder efter, at... hvor er det stærkt! Hvis du er ligesom om i tøj, jeg glider ikke, når jeg trykker! Altså, der er masser af batteri på. Fuck. Ej, jeg er nødt til at sige... Midt under den her podcast er jeg i gang med at købe en Roskilde-billet til min kæreste. Du kunne ikke vente lidt. Nej, men det er fordi, han skriver, nu skal du svare. Vil du have den eller ej? Jamen, så nej. Jeg vil gerne have den. Men må jeg spørge mig, hvorfor er man også i gang med at købe, når man så trækker land, når man har købt den? Det er fordi, min kæreste er åndssvag og siger, nu har jeg måske en anden billet end anden. Nå. Og jeg ved bare, at hun, så siger du nej, og så får hun ikke den anden. Prøv at høre. Jeg gør lige noget, ikke?
Jeg ligger lige joysticket, så Morten lige kan få lov at skrue. Ja, hvis det bliver sagt nu, så går jeg... Prøv at vente lidt. Kan vi ikke bare lige spille færdigt? Det kan jeg. Kan I er jo næsten færdig. Han sælger den til en anden, jo. Hvad? Tag den! Ja, den er ikke offside. Den er ikke offside. Nå, men jeg... Lop for helvede, mand! Jeg havde trykket lop. Det dumme svin. Det er for at lige... Ej, du går op. Sådan en anden fed fodboldfaktor, jeg lige... Han laver den her. Ja, præcis. Han lægger de der fingre op. Skal du have en pause? Han laver den der. Jeg skal lige have en pause. Jeg skriver lige til min, kæreste. Godt, så har jeg skrevet til min kæreste, og vi kører videre. Så fortsætter vi lige. Yes. Ej. Og Syrle er træt. Ej. Men du kan ikke skifte. Vi kan da sagtens, at man spiller... Når du er en af dem, der også spiller uden udskiftninger. Ja, selvfølgelig er det. Jeg kan ikke, altså, jeg har ikke nogen spillere, der kan lave mål alligevel. Hvad fanden er det for noget? Hop! Ej, hvor er det... Det er godt mål. Jeg føler mig så ydmyget. Altså, jeg føler, at jeg sidder... og bare... Prøv lige at se den der, Jonas. Prøv at se den der. Hop, hop. Ej, hvor er det sygt. Hold da op. Hvor er det et vildt skud. Var det dig, Morten? Nå, nej, vildt det var dig, Morten. Vildt skud. Det var driblingen, du så se. Har vi ligesom fået lavet det reklame for den skærm i skuddet. Så er det bare med at save ham midt over, og sørge for, at han aldrig kommer igen. For ligesom at komme lidt videre hvad på det der mål. Hvad helvede er det, der sker her, mand? Så kan jeg fortælle jer, at fodbold er jo selvfølgelig ikke kun for mennesker. Men det er jo... For mennesker? Det er også for kvinder. Ej, det er for meget. Der røg alle vores kvindelige lyttere, de der fem, vi har. Men jeg kan fortælle jer, at licensen til at spille fodbold og streame fodbold er jo forsvundet. Den er dyr. For lang tid siden. Så derfor fedt, jeg bare sidder. Den er dyr. Robotter er gået hen og taget, ligesom overtaget og tager flere og flere seer hvert år. Det er min femte overlægger, det der. En normal fodbold gør. Fucking femte overlægger i kamp. Jamen, jeg gør målet bredt. Nummer tre er faktisk fodbold på månen. Da Neil Armstrong besøgte månen, der spillede han lige hurtigt fodbold. Eller lød som om, han spillede fodbold. Det var utroligt, utroligt spændende også. Skal til en fucking ubrugelig noter. Det er vigtigt. Jeg synes, det er fedt. Så kommer lige lidt under om fodbold. Niels Armstrong. Der er så meget frispark hele tiden. Du river og flår i tøjet, mand. Apropos frispark, så kan man sige, den matematiske fodboldkunstner, et eller andet, jeg ikke kan udtale, Harald Bohr. Den matematiske fodboldkunstner? Ja, der er simpelthen han arbejder med skyggerne, og hvordan at blandt andet de skygger, især i fodboldspillet her, hvordan de er arbejde. Og det er faktisk noget, man kan kalde kunst. Nej, det er godt, det der. Det er ellers godt, det der, Morten. Nu kommer altså... Ja, det er ellers flot, du er ved at score til. Så man måske også ved til fodbold, yes. Så bliver der uddelt gult og rødt kort. Og rekorden for at få uddelt et rødt kort hurtigst i en fodboldkamp, er faktisk 2 sekunder. Hold nu kæft, Jonas. Nej. Jeg synes, det er fedt. Det er sjovt. Jeg har aldrig lært så meget, som jeg gør lige nu. Væk med den bold! Åh, var det godt, det der. Væk med den bold. Ej, var han fri. Hvor er alle mine spillere hen? Høp, der får den der. Nu, apropos ja, FIFA, når vi nu sidder her, så, og vi er i Danmark, så fik faktisk FIFA sagt nej til Grønland for at få deres eget fodboldhold med. Det er sindssygt. Du når at blokke den der? Det er selvfølgelig det. Det er det. Og en grund til, at bolden den skruer, og til dem, der måske ikke ved det, det er, at... kommer der også fysik ind i det? At man faktisk simpelthen... effekten bliver simpelthen påvirket af, hvordan du rammer bolden, om ja, det er på siden. Det skulle da klart. Og det er sådan noget. Ej, fuck. Ej. Fuck! Så sidder bare hjerner på de her knapper. Jeg har fuldstændig sved i hænderne. Du har underspillet dig selv så meget, Malte. Jeg er rasende. Hvad nu hvis... Altså, jeg er jo også nybegynder i FIFA. Skal vi ikke prøve at tage en kamp bare for sjov? Jo, god idé. Bare kan du gå på vandet, mand? Det var sgu da også sådan en rebound. Det er kedeligt, jo. Skal du gå på vandet nu? Det, der sker til jer, så jeg der ikke kan se det, det er, at alle spillere nu kan flyve. Jamen, jeg er rystet. Den er også, altså, den er da vild nok, ikke? Og så den der, ja, jeg kommer lige flyvende. Bang, og det er så ham, der er allermest træt. Han kan nærmest ikke gå. Det er lejt, det er Syrle. Ham vil jeg skifte ud. Er du gal, mand? Skift lige ham ud, ham der kan flyve. Det er en god idé. Ej, der er en kæmpe bold imellem, mand. Hvad sker der? Du er hey. Der er frispark. Man må ikke bare tage andre ting. Prøv at se, hvordan jeg... Altså, jeg får slet ikke pins i jorden. Min spiller er jo 80 år, altså. Prøv at se, hvor langsom ham er. Okay. Og på brug sådan noget med at tabe og der er sejt. Den er stor. Nej. Var. Udspiller ham. Jeg udspiller ham. Hvor er det udspillet? Det var lækkert. Der må jeg hovere. Jeg er bare 6-0. Det var 6-0. Jeg vidste godt, jeg var dårlig, men det her, det er jo billigt. Men prøv lige at se den der. Prøv at se den der. Slask. Og så ser han ham derovre. Bang. Ej, for er det. Det er kraftigt med, som at se Salah. Mega offside. Altså, det er han jo ikke. Prøv at se. Altså, han er jo sygt offside. Det er sjovt, den der, hvor stregen kommer til offside. Den skulle vi ikke se langsomt. Det var sjovt.
Altså, hvis det, at offside betyder, den ikke er offside, så var den offside. Det var meget... Apropos offside, så er Norge faktisk det eneste land i hele verden, der ikke har tabt til Brasilien på noget. Apropos offside! Det elsker det bare ikke. Apropos offside overhovedet. Offside igen. Du må da fucking stoppe det her, mand! Hvad fanden er det, der sker? Jeg har slået offside rent. Du sidder og snakker telefoner og Snapchat, og jeg ved ikke, hvad jeg mente. Hvad helvede foregår der? Jeg er så ked af. Her kommer man med t-shirt og fladskærm, og jeg ved ikke hvad. Han tager den så meget med igen nu. Du må altså ikke tage den, Morten. Jeg vil håbe, den falder ned. Apropos, når man er sur efter et spil, så er der selvfølgelig også folk, der er døde under en kamp. Det her inden for at blæse. Må jeg spørge noget? Bare lige får det her snyd på plads. Så er det sådan nu, og det kan I se. Jeg styrer ikke selv mine spillere. Du skal sgu da ikke gøre. Jeg kan kun styre min målmand. Og der vil jeg sige... Det er sgu da, fordi du har trykket på den her. Den skal du bare trykke ned. Det viser jo, hvordan Malte ligesom kan komme i mål på den her måde. Godt, så har jeg fået lov at være med igen nu. Hvor lang tid har vi spillet med det? Malte fører 7-0 nu. Og jeg har ikke kunnet styre mine spillere. Så jeg vil sige, jeg har faktisk slet ikke følt, at jeg taber. Jeg føler også slet ikke, at jeg er med. Var det godt. Hold kæft, var det nu godt. Nu har jeg fået tændt mit stik. Det vil jeg sige, det er en fornøjelse. Og Morten, nu når det går så dårligt for dig, så... Det gør jeg slet ikke. Nu kan jeg være med. Det er slet ikke mig, der har spillet for. Okay, men der er jo også selvfølgelig en rekord for flest selvmål i en kamp. Og nu står den godt nok... Der er straffe! Så får han straffe første gang, han styrer sidst. Jeg har det så godt! Kæft, der er straffe første gang, jeg styrer. Og straffe, det er pissesvært. Nå, det får jeg ikke. Det er sygt svært. Jeg brænder faktisk rigtig meget på straffe. Ja, jeg har slet ikke fået lov at styre mine spillere. Det men der har simpelthen været en fodboldkamp, hvor at der har været masser af selvmål. Og faktisk 149 selvmål mod 0. Okay, det var den kamp, det var der gået helt amok. Paul Lømske Lange. Det var Madagaskar, der spillede mod et eller andet i 2002. Det var fordi, de havde misforstået, hvor de skulle score. Og de scorede 149 gange i eget mål. Det kan jeg ikke lade sig gøre. Jo. Der må der en, der har en eller anden, der har fortalt dem, det kan godt være målmanden. Jan, du skal den anden vej. Den her målmand er utrolig nem at score på. Det svarer til, at man havde scoret hver halve minut. Det er på sit eget mål, så er det også bare en lidt mere trist statistik. Men må jeg sige noget? Det er jo faktisk her, matchfixing også blev opfundet. Jamen, det kan jo sagtens være det. Og det var... Fuck nu af, hvor jeg er her. Så nu skal jeg... Kom op, altså. Jeg kender følelsen. Men prøv at, jeg har faktisk kun tabt 1-0. Ja, fordi... Jeg kunne ikke styre mig. Er kampen nu? Nej, der er stadig overtid. Den står 8-0. Jeg føler mig bare pulet i røven. Jeg tænker, vi tager en omgang til. Ja, det kan jeg lige. Prøv, du gør det igen! Hvorfor er det, du trykker? Jeg trykker ikke på det. Jeg rører ikke noget. Det er jo alle dine snydeindstillinger, du har siddet og lavet. Hvad helvede er det for en arrangement? For helvede! Kom lige og spille FIFA, Morten. Tag lige din fladskærm med. Må jeg spørge, er nogen, der har et par briller, så kan du også slå på en, der har briller. Ja, fedt, mand. Skyd mig i hovedet. Det her, det er næsten mere underholdende end selve podcast. Ja. Der havde de spillere, de var altså tæt. Jeg har i hvert fald fået 3 mål, hvor de var tæt. Det kan godt være, de sidste Så de 9 6, andre der, det... De andre 6 mål. Jeg troede slet ikke, man kunne tabe 9-0 på 6 minutter. det kan man godt, åbenbart. Og jeg føler mig seriøst. Altså. Det er så godt, det her. Så virker mit stik stadig. Ja, klart, vi er over midten, så må jeg ikke fløjt af, vel? Det var ikke 2-cifre, det er altid noget. Nå! Vil I tage en til? Ja, det tænker jeg lige for, at vi kan klippe noget ind og ud. Fuck, hvor er det sjovt, det her, mand. Jeg kører. Det er bare 2 videoer, jeg laver. Fordi det her, det er underholdning. Det er ny følger, Morten. Det er simpelthen, det er aggressivitet, det har vi ikke set. Ja, jeg mister alle mine venner, så det er perfekt. Jeg er det så varmt. Jeg har lige tilmeldt mig Danmarks Mesterskab i FIFA sammen med min kammerat. Det er slut nu. Nej, jeg har det. Okay, vi tager noget nyt nu. Kick-off. Det gider jeg ikke, det her. Hvorfor skal jeg prøve det? Kick-off. Nå, kick-off. Hvorfor vil du nu? Jeg synes, vi skal tage... Nej. Ikke du kunne også bare et nyhold, men det finder. Hvad gør vi nu? Jeg har valgt et nyhold, men det, vi skal nu, det er, at vi gør det samme. Men skal vi ikke lige tage en Champions League-finale? Nej. Jo. Ja, så du får en pokal også? Ja. Ja. Det er også gået igen, du kan fedt røve i bilen, nu må du da stoppe. Vi skal have Champions League-finale. Nej, hvorfor? Jamen, det er, fordi det er sjovt. Så der var. Så vælger vi. Nu kører vi igen. Land. Ja. Er du klar? Ja. Okay, nu kører vi. Nu kører vi. Nu er vi klar. Så land. Vi trykker på land. 3, 2, 1, go.
Spanien! Tyskland! Hvor er det stærkt! Fedt! Spain! Spain, Spain! Lad okay, lige... Tyskland kan godt være noget rigtig lort også. Yes. One, two, three. Dem tager jeg. Nej. Oh, jeg gik i liga, sorry. Jeg tager lige en ny, fordi jeg kom der. Nu gør vi det. Ja. Boom! Leverkusen. Tak. Tager vi dem? De er sindssygt gode. Godt, så tager jeg lige Sevilla. Ej, jeg er tilbage, man. Jeg har også den. Lidt med Leverkusen, ikke? Men igen. Ja, det, du har trykket klar. Du kan gøre med nu. Nej, det er nok. Men det var også, jeg valgte den, fordi der er Dortmund og München. Det er faktisk det eneste, der er bedre end Leverkusen. Men Sevilla... Altså, jeg kan jo risikere for Real Madrid og Barcelona. Du kan også få Saragossa, ikke? Eller Sevilla. Nå, men det gør ikke meget dårligere. Ja, det må du se, om du er du tør, ja. Nej, selv Sevilla! Jeg nævnte det da! Det er vigtigt. Jeg spiller lysblå. Ja, det får du lov til, så spiller jeg sort. Ej. Og vi kører... Ej, hvor er der irriterende, vi spiller. Kør! Nu gider jeg ikke mere det så der. Har jeg min undskyldning nu, som er, som er, hvad hedder det, jeg har ikke fået lov til at lave min standard opstilling. Ja, det har jeg brug for. Jonas, vi har brug for en kommentator. Det er stærkt. Vi har brug for en joystick mere med en eller anden. Please open champions! Okay, vi er hurtigt i gang her. Nå, fedt. Jeg skal køre. Det skal du sgu da også. Nå, det er godt politiet ikke lytter til den her podcast. Det er også noget. Hold da bare fire salatfader uden at vi er færdige. Der er nogen der sagde at de skulle køre. Hvem? Nå, jamen, så okay. Så er vi også, vi skal også spille regnvejr nu. Ja. Det har jeg sgu da ikke valgt. Det var dig der ikke lader mig vælge noget jo. Celta Vigo. Bayern Leverkusen. Ej, det er dårligt det der, mand. Det kan man jo kraftigt. Hvorfor sparker han den ud, din kæmpe bøv, mand? Fair play, jeg synes det er fint. Det er ej, hvor det er. Kom så. Hvorfor kan vi... Altså, jeg synes jeg ikke, hvor vi løber, jeg løber hurtigt, eller hvad? Vi spiller Champions League-finale. Ej, flot. Kan du ikke også bare lige sparke ned i affald, din store klovn, mand? Høj, kom så. Ej, hvor er det kaldt. Hvorfor har jeg Volland på? Jamen, det er, også, det er jo helt fucked, det her. Nej. Jamen, ja, fair play. Ej, det var fordi, du, det gjorde du også. Nej. Du har Aspas. Han er god i de... Hvad har jeg? Aspas? I går... I hvad er Aspas eller hvad? Så der kan... Hvad? Nå. Så er der en ny kamp der. Og så scorer jeg. Vi mangler nogle fodboldfacts for helvede. Ja. Ja. Og jeg går op, og så scorer... Nå, nej, der er ikke frispark. Det er far. Hva? Nej, hvor dårligt. Jeg har tænkt mig at gå op og score et mål, så bare parkere bussen. Det synes jeg er stærkt. Stærk taktik. Det er jo faktisk Mourinho, som du også nævnte. Du kom, godt kunne lide. Kom. Kom. Ej, han får den der. Men det har jo alt... Det er Dan Vass. Ja. Dan Vass. Hvem fanden er Dan? Daniel Vass. Nå, Daniel Vass. Og så har jeg ikke også julesalten, han må heller ikke spille. Jo, når han er uway, jeps. Det er fordi du ikke har, vi har ikke fået lov til at skifte mænd, jo. Nej, det er lige meget, hvem vi skifter ind og ud. Hey, okay, den rører alligevel. Ej, det mener du ikke, den her. Den laver du ikke på mig. Din kæmpe bøv, mand. Åh, han løber stærkt, ham der. Hey, hops, Wendell, han er god. Ej, kom så, Bailey. Ej. Så nogle sjove fodboldfacts nu, hvor jeg lige er kommet tilbage. Jeg har fået min øl og lige... Ladt batterierne op, som man siger. Altså, det var en hård kamp sidst, ikke også? Du ser, de har en Manchester City-fan. Han er blevet bandlyst fra klubbens kampe i 2005, da han tog en død kylling med på klubbens... Det er da ikke nederen. Stadion. Der skulle sgu da folk, der har taget værre ting end en død kylling. Altså, Brøndby-fans, der kastede rotter på banen. Han plejede nemlig at svinge klubbens mål ved jeg at svinge en død... Jeg splitter det ad, mand. Det er kraft... Ej! Ved at svinge det døde kræ hen over hovedet og råbte... Jubi! For helvede! Lort! Pisse lort! Gå kraftede med sig! Ja. Der er en dobbergæmp der. Julian Brandt for satan. Se, nu sker... Det er simpelthen... Altså, det er joystick. Du er der på! Ja, det er der, fordi jeg lige har trykket. Det er jo defekt. Du, altså, det må man slet ikke, når man er, altså, gæst. Ej. Jeg er lige tilbage. Prøv at se, hvordan du slagter mine spillere. Jeg slagter ingenting. Jeg går efter bolden. Jamen, så er det okay lige at brække benet på først. Hvis man forsøger at tage bolden, så må man jo godt. Det der. Ej, hvor du pisser på mig, mand. Den går ind, den der! Det er også heldigt. Det er faktisk meget godt for os. Altså, hvis jeg bliver 5 minutter pause, så kører jeg hjem. Så siger jeg bare godt. Det er vi godt, vi ikke startede med det her. Hold kæft, stemningen har været... Jamen, så er jeg bare gået. Hvad for? Jeg er bare gået. Du har en god episode. Det var meget kort. Ja, vi havde besøg af Morten. Vi skulle have haft besøg af en eller anden fra Samsung. Jeg er jo ikke Samsung. En, der ser min mål igen og igen. Jeg er jo Johnny Depp. Jeg ser ikke min mål. Men prøv at se, hvor hurtigt dine spillere... Altså, de æder mig bare.
Ja, det vil jeg ikke sige. Jeg har stadig Volland op i angrebet, og det synes jeg faktisk er straf nok i sig selv. Det er virkelig svært der. I gamle dage, der trykker man bare, så gjorde den helt selv. Ja, præcis. Det var fantastisk i tiden. Gør det altså ikke mere. Det kan jeg godt sige dig, du. Ja, lige perfekt. Jamen, det var fordi, jeg tror, jeg ikke jeg fik gjort et andet der. Er du styret med joystick, som du gjorde det andet gang? Ej, jeg kan sgu ikke læse det her. Ej, hvor du også bare pisser på mig hele tiden, mand. Ej, hvad sker der på den der? Jeg vil aldrig pisse på dig. Jeg føler faktisk lidt, jeg bliver pisset på. Nu har jeg ikke prøvet det. Det er slet ikke det samme, det her. Det er noget helt andet, nu kan jeg... Ej, prøv at se, hvordan jeg også bare... Ja, men mine spillere, de skøjter rundt, mand. Ej, hvorfor vil jeg spille den der? Hallo? Det er med dårlig af mig. Jonas, vi mangler din fax. Vi mangler din fax. Jeg opdagede lige, at jeg har lavet en fejl. Det synes jeg tit, du har. Så synes jeg, vi skal starte forfra. det mener du ikke! Det mener du ikke! Hvorfor lægger han sig ned? Nej, der er fucking stolpe! Hallo? Der fik jeg til gengæld pløjet dine spillere. Men der er videre spil, fordi at du havde bolden. It was a great effort, Derek. Kæft, hvor er du dårlig, Morten. Du er så nederen. Nej, men altså. Han er Jonas, han aner ikke, hvad vi vil have på. Han ved, nej, jeg kan intet, se, han ved intet om det. Det eneste, jeg ved, det er bare, der er nej, det er ikke det, han mener. Han ved ikke, hvor farligt det er, det du sidder og siger lige nu. Prøv at se, jeg har set FIFA, jeg har set FIFA, der har fået mænd til at slå deres børn ihjel, altså. Nej. Egne børn. Nej. Tag nu den fucking bold, din handicap, han er idiot, mand. Det er Volland. Han har faktisk scoret et mål. Abe. Kæft, mand. Han er så dårlig, mand. Jeg hader ham. Kæft, har du spillet til mig. Til, folk, der til der alle, der kigger med nu, så synes jeg, I skal hedder det unsubscribe, hvis man bare skal smutte. Yeah. Og så det her med at gå på iTunes og give en stjerne. Der donerer jeg personligt. Minus. Jeg trækker penge ud. Jeg synes, det er fantastisk. Jeg troede faktisk, det ville have været mere lige, uden sådan at jogge i det. Så ja, gør jeg det lidt alligevel. Jeg troede faktisk, at... Prøv lige at spørge naboen, om ikke også de vil komme ind lige og se, at jeg bliver tørret sådan her. Der er en del af Danmark, der får lov til at se, der bliver tørret sådan der. Ja, der røg, røg min karriere i gamen. Du er simpelthen så udvidende over, hvor farlige ting det er, du sidder og siger, Jonas. Nej, overhovedet ikke. Jeg tror bare, jeg skal være glad for, at det er en gæst. Men hvorfor kan mine spillere ikke... Det, altså... Det er sådan faktisk, der. Ja, det var faktisk rigtig godt, det der. Inden at markere også her nu. Bare lige inden at markere. Kan man ikke lave sådan en tofods? Sådan en Nørrebro takling. Ej, hvor er det dårligt. Jeg kan mærke, at jeg bliver meget koncentreret i angreb. Jeg bliver helt... Jeg kan mærke, at du begynder at slappe meget mere af nu. Hvorfor? Du har siddet meget anspændt lige siden FIFA blev nævnt, da du ikke selv har taget spillet med, som du skulle og sådan noget. Ja, præcis. Og så lige så snart du kommer foran 9-0, så er det bare... Men sådan er og så, og jeg. Kan også hurtigt, gå den anden vej. Altså, jeg sidder jo ikke... Jeg ved godt, jeg sidder og griner, fordi det er sjovt, når du bliver lidt sur. Men jeg har faktisk... jeg er meget sådan... Altså, jeg er en rigtig... dårlige taber til FIFA. Men jeg synes jo faktisk, det er ærgerligt, at vi sidder her på så godt et fjernsyn og skal game, og altså, hvor godt skærmen gør det, og jeg har slet ikke koncentreret mig om at snakke om det. Men det er også, det er fordi, man lever sig ind i det, og det er irriterende at tabe jo. Åh, hvorfor får han ikke den? Så er han skadet, mand. Han løb kærlig ikke lavet en skid hele gangen, mand. Altså igen, jeg har smadret et fucking Sony-fjernsyn. Okay. Jeg kommer lige med nogle sjove facts om FIFA her, faktisk. Jeg kommer med nogle sjove facts om FIFA. Dem, der sidder og spiller FIFA, bruger faktisk mere tid på at sidde og spille FIFA, end de i gennemsnittet bruger på at sidde på Facebook og Instagram. Det er sgu da klart. Det er da meget sjovere at spille FIFA. Ja, ha, hvor er det sjovt. Er du sindssygt skud? Ja, til jer, der ikke kan se det, så skruer Malte fra midten nu. Ej, du kan godt selv se det, ikke? Det er underligt. Det er meget mærkeligt, så godt dit joystick virker, synes jeg. Og det er selvom flot. Vi er lidt sure og sidder her og... Vi er pisseglade. Så er faktisk FIFA-spilserien det bedst sælgende sportsspil i hele verden. Ja, den vidste vi godt. Okay. Hold nu din kæft, Jonas. Jonas, jeg synes, det er hyggeligt. Jeg synes også, det er ret hyggeligt. Du skal vide, jeg lytter rigtig meget, så jeg gider ikke engang spille. Og apropos Samsung og de trøje, vi havde på, så var Zlatan... Kan du ikke godt please sige Samsung? Fordi det er ikke Samsung. Det er Samsung, noget andet. Siger sgu da du siger Samsung. Nej, jeg siger Samsung. Apropos... Samson. Ja, okay. Apropos Zlatan, yeah. Så var han coverbillede i 2012 på det udgivende FIFA-spil. Ja, yeah, det er rigtigt. Ja. Siden 1997 har EA regelmæssigt udgivet FIFA-manager-spillet. En gang om året. 14 gange.
Indtil videre. Om måneden. Jamen prøv at se, FIFA 2005 er det første spil i serien til at have samling af stadions fra bestemte ligaer. Ja. Ja, det er det, de begynder at gøre. I 2013 startede en professionel kvindelig fodboldspiller, Vero Bekuga, en underskriftsindsamling på Chains. Jonas, hvad hedder hun? Vero Bekuga. Parkour? Bekuga det. Parkour! En underskriftsindsamling på Chains.org for at få EA til at indlemme kvindelige spillere i FIFA. Nå, det er derfor, det er kommet med. Indsamlingen fik 20.000 underskrifter på et døgn. Ja, 500 underskrifter på et døgn. Det er fandme sjovt. Fik 19 underskrifter på et døgn. Præcis. Så EA gav sig. Ja. Hov. FIFA var... Røgn skulle lige ned i midten, så det. Du har skadet spiller! Han har skadet spiller. Du så ikke har røgnet. Nej, så det faktisk hvor man kunne spille online, dog kun på PC. Nej, det er brændt. Det er min bedste spiller. Der var ikke skid! Du er så syg. Jeg skal lige have min spiller ud nu. Fordi det er pis, du har gang i der, ikke? Hvor du bare tæsker min spiller til døden. Jeg har ikke gjort noget. Jeg har ikke gjort noget som helst. Er kampen slut? Nej, han er bare... Det er kraftigt. Det er ikke mig, der indrømmer det. Han er, fuldstændig psykopat, jo. Men er kampen slut nu? Nej, det er den ikke. Nej, okay, slap dig af. Monster Bob, mand. Kæft for sad, jeg bliver sure begge to. Nej, ved du hvad? Jeg synes, det er skide hyggeligt at lige at Malte får lidt selvtillid og, ovenpå... jeg kan så være rigtig bedre at sige, I kan lige nå den her kamp færdig og sætte det. Er det det? Ja. Jamen, det er det giver mening. Det er også det sidste, jo. Jeg skal bare lige have min skadede bedste spiller ud på holdet. Så kan jeg lige komme med min sidste fact. Så kan man også spille. Man skulle da være med at gå og falde ind i fældet. Altså, den sidste fact, jeg har, det er sådan noget som... Hallo! Nej, det der. Nu ringer selvfølgelig min telefon med det her. Det må du ikke. Det må ikke tage den nu, når du er på arbejde. Du er nemlig på dit rigtige arbejde lige nu. Jeg er på mit rigtige arbejde, ja. Nu bliver det... Jamen prøv at de kan jo engang lave to sammenhængende afleveringer, mand. Nu bliver der også meget stille, ikke? Jamen det er fordi, vi er koncentreret. Nå, det er fordi, musikken er væk, men det er den ikke, fordi at jeg sætter mig på igen, så når vi hører... Hvad skete der? Det er lavet straffe. Nej, det gjorde du ikke, vel? Jo. Der er ikke straffe nu. Stop. Nej, det var der ikke. Du er meget pessimistisk med de straffe der. Ja, dreng, så er der fløjtet af. Er du sindssyg? Huh! Kender du det? Det er sådan, når man ser den der trailer til spillet. New features in the game. Det er sådan, der aldrig sker jo. Det har du aldrig gjort før. Jo, det er det, ja. Ærligt. Ja, det har jeg. Sådan nogle der lov. Prøv at se, hvordan det hedder derude, mand. Og apropos features, så blev skill games, det blev første gang introduceret i FIFA 2013. Skill games, altså hvor man kunne drible eller noget? Ja. Det har det ikke været længere. Nej. Det var nælder løgn. Skill games må være noget andet, fordi jeg kan tydeligt huske, at jeg driblede... Jeg kan tydeligt huske i 96, da jeg startede med at spille FIFA, ja, det er det, du sidder og siger. Ej, prøv lige at se det her. Ej, var det offside? Det er der bare ikke. Og så går du ind i banen, ikke? Kender typen. Han løber ind og samler op. Banker! Er du sindssyg? Jeg kan ikke mere. Prøv, seriøst, det er lige meget, hvad du gør. Det er lige meget... Hvad du gør? Hvad med at bytte joystick? Nej. Joystick? Hedder det ikke det? Joystick? Ej, nu må jeg altså stoppe, om det hedder Samsung eller Samsung. Eller om det hedder joystick eller et eller andet, du sagde. Joystick? I ved, hvad det er, jeg mener. Jeg synes, det er fedt, Jonas, at det bliver mig, der bliver hængt ud. Jeg siger ingenting. Prøv at seriøst. Spil lotto. Gør et eller andet. Det er lige meget valg. Du har ryggen til mål, trykker bare firkant. Nej, jeg trykker ring. Det kan være det, fordi du skal begynde at trykke ring i stedet. Det var et indlæg, du lavede der. Det kan alle skulle se, mand. Altså, for helvede! For satan, mand. Nu tror jeg rigtigt, jeg kan komme hjem til min kæreste og så sige, skat, jeg vil gerne tage spille noget mere FIFA. Så ser hun den her video og tænker, det kommer så ikke til at ske. Du tror du overhovedet, hun gider se det? Nej. At du sidder og bliver så hissen? Jeg har sagt, at jeg er nede at handle. Hun ved slet ikke, hvor jeg er. Oi, nu er det godt. Hvad laver du? Du spiller en god spiller. Paul! Paul Valland. Jeg bliver sikker. Det er foran den der. Nu kunne du i nakke-mode. Det kender jeg det godt. Det kan jeg ikke aller kunne kort, mand. Oi. Men prøv at se. Selv om jeg laver en takling, så får du den. Ja, men det var... Ja. Ja, det var det lille, det der. Det må jeg give dig ret i. Hvem? 6-0. Der er kun kort. For hvad? Jo, du var for voldsom. Fordi jeg får målspark, så får jeg også kun kort. Ja, det får man nogle gange. Kan du lige læse i fodboldfacts? Efter cirka 67 minutter i FIFA, så får man kun kort ved at lave målspark. Altså, nu er det jo et computerspil, så der er jo programmeret de rigtige regler i. Så der er jo ikke fejl i spillet, jo. Det er så hacket. Det er Bender. Nej, var det du har Bender. Nej, Bender. Nå.
Du har Bentner. Kommer fodboldentusiasten. Jeg tænkte, det har det navn, det kender jeg. Men der er en, der hedder Tara. Der er nummer 4, Tara. Ja, der kan man også bare sige, når man har angriber og spiller nummer 4. Nej, det er en forsvarsspiller. Voilà. Og Augusta. Voilà. Voilà. Det kan jeg godt lide, han hedder. Og Krebel. Der er en, der har Krebel. Der er en, der er ikke altså, hvorfor sidder du og gør det her? Vi skal jo altså også snakke med dem på et andet tidspunkt. Ja, det kommer til at ske. Jeg er faktisk rigtig nedover, at vi ikke har game capture på lige nu. Jamen det er jeg også, men det kommer vi til næste gang. Det her det er ikke sidste gang. Jeg synes, det er virkelig sjovt, det her. Men jeg bliver bare sådan en uges gæst til at komme her og bare for at blive ødelagt. Jeg kan godt tænke mig at høre, Morten, er jeg nederen, og er jeg en dårlig vinder? Ja. På altså, en skala fra hvad? Fra bare på en skala. Ja. Fra 1 til 10. Hvorfor? Hvad er det, men jeg det gør? Det er, fordi du gør det ubevidst jo. Jamen, det er det ikke. Er det ikke lidt det? Det er jo sådan noget som, for eksempel, at du gør det der, så bagefter jubler du, fordi du laver et kongemål. Det er fucking lige meget, hvad du gør. Seriøst. Ej, men synes du godt selv se det. Ærligt. Jo, jeg kan se det. Tag lige min kommestol. Men vi har samme indstillinger. Vi har samme indstillinger. Sæt dig her i den dårlige stol, og så prøv lige at høre. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Men det er flot. Jeg siger da ikke, det ikke er flot. Jeg siger bare, det er sindssygt. Det er jo sådan noget, man ser i reklamerne, mand. Du sælger mig så godt lige nu. Nå, men det er jo... Akke, mand. Vi fanger jer. Vi snakkes. Ja, han skal bare have det gode joystick. Det er lidt vigtigt, fordi... det er sindssygt. Altså, det her er jo mit joystick jeg hjemmefra. Jeg tænker lige at lave en pirouette, mens jeg lige står med ryggen til mål, og så bare saver den op i krydset. Du skulle være radiovært. Jeg kan sgu... Du har fed energi, Morten. Ja, du har energi. Tak, Malle. Ja. Det har jeg aldrig sagt til dig. Nej. Jonas, du er også okay. Men Morten, for satan. Men ved I, hvad der er sjovt ved det her? Det er faktisk, lad os nu sige, at det var mig, der havde vundet. Mm. Fordi ja. Så havde jeg ikke været på. Hvor havde du været sur, mand. Du forstår slet ikke, hvordan det er, man snakker til mikrofonen. Så har jeg set forkert, men slet ikke hører, du siger. Tag mikrofonen op. Det er sjovt, du siger det, Morten, fordi nu kommer jeg lige til at tænke på, at det er rigtigt, når det går dårligt for mig, også når vi laver podcast. Så, nej, Jonas, du er så god til så meget andet. Du er bare ikke så god til lige det her. Hvor er du vild, mand. Det var da en i helvedes, altså. Hvad fanden er det? Altså? Det er faktisk sjovt, han hedder Tar, ikke? Fordi det er den bold, jeg tager. Det er fandme tar, ikke fordi, sjovt, han hedder Tar, det kan jeg love dig for. Jamen, det er jo fordi, han er... Han er en thailander, mand. Hold nu fucking kæft. Jamen, det er sygt. Synes, hvis jeg overfører 50 kroner til dig med OP, så kører du lige en jackpot til mig for jer. Eller kan du gøre altså, den står 9-0 igen. Jamen, det er sindssygt. Jeg har aldrig, og det vil jeg godt sige, jeg har aldrig spillet mod en. Det er lige meget værre, han rører sig. Jeg har aldrig, seriøst, jeg har aldrig set noget. Altså, jeg har ikke gjort det. Det er ikke engang mine indstillinger. Altså, man kan jo lave ting jeg op. Jeg tror, du fik lavet de indstillinger, du skulle med. Ja, men ej, tro mig, jeg kunne lave flere, du. Så rører jeg ned. Så får jeg rødkort. Ud med ham. Ud. Du har også gjort dårligt. Ja. Der er rødt der. Det er der, der er bold imellem, mand. Der er det, er der. Hvis bold betyder ben, så er der allerede med bold imellem. Ej, hvor, du tænker, jeg hed okay. Jeg tror ikke, det var det, han hed. Det stod der okay. Okay, så siger vi det. Godt. Ah, lol. Bang. Og så prøv at se, de står bare og kigger. Han skudt, han ikke skudt. Hvad laver han? Ej. For det var da sten i helvedes, altså. Hvis jeg scorer et mål, så er det den største sejr i mit liv. Vi har jo nu... Du skal ikke gøre noget som helst. Du skal bare fortsætte med at fylde. Det der med... Du skal ikke gøre noget som helst. Nej, men så går jeg op og... Ja, lige med, når jeg kommer over midten, så går jeg op og scorer. Og det var også fordi... Det gider jeg ikke. Hvis du scorer... Den er så læst. Den er så læst, mand! Det er fucking to stolper! Offside. Var der offside? Ja, det var der på den sidste, ikke? På første var der, ikke? Han gik hele vejen selv. Ej, hvor var det tæt på 10 nu, det der. Når I har spillet to gange, hvor du slet ikke scorer, Morten? Nej. Altså, han kan godt nå det. Jonas, du er... Altså, jeg troede faktisk, det var... Jeg konkluderer. Jeg troede, du var det good guy her. Jeg er neutral. Jeg læser, hvad jeg ser. Jeg læser, at du taber. Ja, det gør jeg da. Nej, der er 3 minutter og halvandet minut tilbage. Ej, puha. Hvad, Morten? Ej, du er dum svin. Du er Jonas, du er faktisk vildt af de ondeste mennesker, jeg kender. Om lidt her i den her video, der vil vi vise, hvor nemt det er at pille Samsung-fjernsyn ned ad væggen. vi har jo lavet et no-gap wall-mount, som betyder, at det sidder helt flat på væggen. Det er ekstremt nemt at montere, og ekstremt nemt at pille ned igen. Ja, kan jeg sgu ikke... Tak for kampen. 9-0. Tak for kampen, Morten. Hold kæft, vi har svedige hænder, hva'? jeg føler mig som...
Et. Jeg føler mig lidt som sådan uddanket, noget jeg man næsten ikke burde sige på video, men det gør jeg. Jeg føler mig sønderknust, altså. Kan I ikke sige pænt farvel? Jo. Og så lige til kameraet der. Fordi, så tak har vi fordi en god I gad. Morten, kan du lige sige pænt farvel? Nej, pænt farvel. Tak for kampen. Tak for i dag. Det var det var kamp. Mega hyggeligt. Og til jer, der ikke kan se mig, så husk ordsproget, der hedder tab og vind med samme sind, ikke? Ja. Hej, hej. Vi ses!